Og det er det første afsnit af sæson 2. Vi fik lov at lave endnu en sæson, fordi der bare var boomen. Altså 5,0 rating på Apple. Hold nu kæft. Det er sygt nok, ikke? Det må man sige. Tillykke med det. Ja. I dag, ja, tak. I dag har vi Flake i studio. Flake for mig er måske noget af det bedste musik, der er udkommet fra Danmark. Og nok top 3 bedste musik på engelsk, fordi der er jo ikke særlig mange, der har lavet musik i Danmark på engelsk i sådan en urban genre, som har slået igennem eller lavet så høj kvalitet. Så det har været en stor ære for mig, og det her afsnit er blevet lukket for sådan noget 3 måneder siden. Det har jeg aldrig prøvet før. Jeg plejer altid at lukke mine, så jeg har glædet mig. Jeg har glædet mig rigtig meget. I lige måde, Og tak for det. Ja, I plejer jo normalt at lukke folk ind i jeres mansion. Men nu er I jo i mit lille mansion herinde i studiet, og vi skal tale rigtig meget. Grunden til, at I også er, det er fordi, I har det her album, der lige er kommet ud. Men det vil jeg rigtig gerne tale om lidt senere, fordi vi skal lige igennem en lille rejse her af Flakes historie. Mads Bo, som er sangeren, og Jonathan, som er producer. Yes. Legendarisk producer. Men det skal vi nok finde. Det skal folk nok finde ud af, når vi kommer lidt dybere ind i det, ikke? Det er det. Jeg vil starte med at sige, at jeg kan lige fortælle hurtigt, hvordan jeg lærer Mads Bo at kende. Ja. Det er en ret sjov historie til folk derude. Jamen, Mads Bo er jo en rigtig god targetman fodboldspiller, kalder jeg ham. Super, super godt spark. Meget, meget, meget provokerende på en fodboldbane. Og det er jo ikke et godt match med mig. Så før vi overhovedet kender hinanden, jeg tror da også, før du sådan laver musik måske endda, nogle par gode år tilbage, så spiller vi en fodboldkamp, jeg kan lige huske, hvor det er. Og så provokerer han mig så meget. Kan du huske det? Jeg kan godt huske første gang, jeg møder dig. Ja. Det kan være, at du måske kan fortælle det bedre, fordi jeg kan ikke huske så meget. Jeg gad godt at høre din version. Okay, men jeg kan ikke huske så meget, så kan du måske fortælle lidt mere andet. Men det, der sker, det er, at jeg møder ham med fuld kaos på den der bane, og jeg er bare totalt chokal på en fodboldbane. Det er jo ikke for sjov, jeg er lidt sgu Madrid-fan, ikke? Simeone er stort idol, ikke? Så jeg går bare fuld over gevind og snakker lort. Han snakker også lort. Jeg bliver sådan, hvorfor svarer han tilbage? Sådan, og det plejer folk ikke at gøre, når man virkelig går all in. Han var sådan, okay, så fandt jeg ud af, at han var fra Alperslund, så tænkte jeg, nå okay, det er måske derfor, at han, hvad hedder det, går ind. Og så sidder det så meget fast i mig, det der, at jeg tror, jeg møder ham en dag, mange måneder efter, eller sådan noget, på McDonald's, hvor vi begge to er sådan lidt fulde. Jeg er måske meget mere fuld. Og der kan jeg ikke huske, hvad jeg gør der. Jeg kan bare huske, at jeg er sådan lidt, det er fucking dig, mand. Ja, ja. For den der fodboldkamp, din fucking bum stod. Jeg var bare stadig sur på ham, ikke? Fuck, hvor fedt. Og så, du ved, med årene og lidt af hver, så har vi en fælles ven, der hedder Nicolas, som du også spiller fodbold med. Ja. En stor entreprenør, som har lavet lidt af hver. En god mand. Det er rigtigt. Og så introducerer han mig faktisk lidt til musikken, og siger, prøv at de her drenge her, og sådan, og de folk beslutter, de laver det her. Og så var jeg sådan, okay, sygt nok, sygt Nicolas kommer med anbefalinger til musik, fordi det var sådan, jeg vidste ikke, han lytter til musik, du ved, ikke? Han er low-key type, ikke? Og så var jeg sådan, fuck, det er godt og sådan noget der. Men hvad kan du huske kort? Jamen meget det samme. Meget det samme. Og så kan jeg huske den der fodboldkamp, at... du må ikke sige for meget, at du putter mig i et dårligt lys, fordi jeg er et godt menneske ude for en fodboldbane. Jeg er et rigtig dårligt menneske inde på en fodboldbane. Jamen sådan, det er meget rigtigt, hvad du siger om mig. Sådan tror jeg også, jeg er. Jeg får i hvert fald afløb for en anden personlighed. Ja. Men jeg kan huske, dit hold vinder. Ja. Jeg har mange tømmermænd. Så jeg tror bare, jeg går over i det der mode, hvor man bare har lyst til at provokere og prøve at lave kanaler, ikke? Okay, ja. Men jeg kan huske, du lavede nogle mål, og du var meget op at køre over, hvordan du spillede selv. Okay. Og så, det var da klart, fordi jeg scorer normalt aldrig mål. Nej, okay. Men så vil dit hold skifte ud, men det gider du ikke. Så du gider ikke at blive skiftet ud. Det glemmer jeg aldrig. Det er en rigtig historie. Og så siger så siger du noget på vejen. Jamen, jeg skal skifte ud, så siger du et eller andet med, kom nu bare ud med dig, eller et eller andet. Og så, hvad, mand? Men med du og sådan noget. Ja, det er mit første møde med dig. Og så, jeg kan huske derinde på McDonald's, at jeg sidder med min sixpence, og bare sidder og har det helt
rock-agtigt, og så kommer du hen til mig, og du er sammen med nogle af dine kammerater. Ja. Og så sidder vi lidt og snakker, og så kommer der lige en hen og siger sådan, er han okay? Ja, ja, han er okay, siger du så. Du forsvarer mig lige. Ja, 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 det var fordi, jeg tror bare, jeg var pisse sur og fuld. Ja. Det var en syg måde at møde den næste celebrity danske R&B music, ikke? Det er en god historie, ikke? Det er som om, jo sødere folk er uden for en bane, jo mere cocky er de inde på banen, du ved, og sådan. Ja. Det kan jeg godt forestille mig faktisk. Jeg har også hørt lidt rygter om, at folk, der har mødt Messi og spillet mod Messi, at de siger, at han er faktisk low-key smart på en fodboldbane, selvom han gør alt for ikke at være det på kamera. Ja, ja. Selvfølgelig. Selvfølgelig er han det. Ja. Så det er meget sjovt. Det er en sjov rejse, en sjov start. Jeg ender jo med at interviewe landsholdsspillere og få en tv-pris på det, og du ender med at blive en, der spiller hele Europa rundt og lidt af hver. Og... Ja, ja. Så det at spille orange scene og sådan noget, men det skal vi også tale lidt om. Så er der Jonathan. Yes. Jamen, dit navn popper først op hos mig, en fælles ven, vi har, der hedder Suhair. Okay. Som bliver ved med at sige til mig, prøv nu at høre ham her. Han er den bedste producer i Danmark. Fedt. Er sådan, han har god musiksmag. Han har old school rap musiksmag, men han har altid haft rigtig god musiksmag. Og så sådan lidt, okay, fint nok. Og han blev bare ved. Hver gang jeg mødte ham, du skal høre det her, det nye shit. Og så prøver jeg, at ham her producer, begyndte jeg at lytte til det, så kan jeg godt høre, okay, der er noget sygt der. Og så løbende, så hvad hedder det, begynder man jo at finde ud af, at du har produceret for Suspekt og Marwan og Jux og sådan noget, og nogle helt heftige navne, og begynder også at finde ud af, at hver gang der er en sindssygt god produktion, der er lidt anderledes, så er det dit navn, der er på. Så jeg tænkte, okay. Og jeg gik jo meget op i gamle dage, der virkelig var en musiknørd til the fullest, hvor det var min profession. Der gik jeg meget op i, at okay, produceren er lige så stor en rolle, som sangeren har, ikke? Hvis ikke nogen gang mere, for den sags skyld. Uden at nævne nogen navn, jeg skulle lige til at være... Men det gider jeg ikke. Den kunne være syg, den der, jeg kunne lige gå og fyre af. Men det er en anden snak. Og så sådan stille og roligt, så tror jeg, jeg laver det her interview med Klam Fyr på et tidspunkt, hvor han skal til at udgive sin soloplade. Ja. Og der er du også derude. Vi får snakket lidt sammen, og ja, og så fandt jeg faktisk ud af her forleden, at vi er venner på Facebook, og har været det nærmest i et år 10. Og det siden Facebook op. Ja, præcis. Og, det meste, jeg ser på dig fra dig fra Facebook, nu når vi snakker sport, det er jo, at du søger nogen til at spille basket med en ny og så det kan du godt lide, ikke? Jeg spiller basket med Su, eller med Su, han har gjort det i mange år, eller siden vi var 15 eller sådan noget, spille basket sammen. Yngre måske i virkeligheden. Ja. Ja. Ja, mine fætter spiller jo basket på det danske landshold, så basket og fodbold har altid været sådan en ting, som er... Men det er der, jeg ligesom lærer dig at kende, og så har man jo fuldt din tid og været meget imponeret over, hvordan du tog det skridt fra at lave sådan nogle bangers og sådan noget rap shit, til lige pludselig at lave meget blød musik og meget R&B og ja, soul og lidt af hver. Og det viser sig også i musikken, kan man sige, hvad de har, at du har den baggrund, ikke? Det er bare lige for folk derude. Som en lille intro til vores relation, fandme en skør relation, især den med fodbold. Ja, det må man sige. Hvordan har I det egentlig her for tiden? Jamen, jeg synes, vi har det sgu ret godt. Man skulle lige vende sig til det her skift, der ligesom kom i alle planerne, og man skulle aflyse en masse ting og opfinde en masse nye ting for ligesom at komme igennem alt det her. Men jeg synes, det der er lidt tricky ved det her, er, at tingene ændrer sig fra uge til uge. Så det er sådan, man kan lægge en plan, og så er det en god plan lige nu, og så næste uge, så den ikke kan gå længere, du ved. Så det prøver vi at navigere i, tror jeg, og finde ud af, hvad... Det er sådan lidt den specielle tid at udgive musik i lige nu, ikke? Altså, det virker også som om, at der kommer færre og færre store releases lige for tiden, ikke? Fordi folk har det lidt sådan underligt med det. Er det godt at udgive musik? Er det ikke godt at udgive musik? Og... Så det prøver vi bare at finde hovedet og hale i lige nu. Helt klart. Ja, altså lidt det samme. Jeg vil sige, at den her karantæneperiode kom sådan okay belejligt et eller andet sted. Jeg har ikke noget imod at gå tilbage til lidt sådan zombie-liv. Men du er jo også en livsnyder, jo. Det må man sige. Lidt for stor en. Ja, nogle gange. Men det er jo også, det kan vi se på vores maver, jo. Derfor er vi blevet target men, ikke? Det er rigtigt. Nej, men altså, vi var jo lige blevet færdige med at lave vores plade, så altså, Jonathan havde været i karantæne i 2 måneder. Producer, selvvalgt producer-karantæne, ikke? Altså. Inden der så blev skrevet landstækkende karantæne. Ja, så fik jeg lige extended karantæne. Ja, præcis. Men altså, jeg vil sige, det faldt et eller andet sted meget fint, at man lige kunne slappe lidt af. Så jeg har nyt at på en eller anden måde slappe anderledes og mere af, end jeg har
gjort endnu mere. Endnu mere end jeg har gjort i de sidste 4-5 år, hvor vi har haft udgivet musik, og hvor man hele tiden har haft en ny sæson, eller hvad man skal sige, der ligesom ventede. Så det ligesom, på en eller anden måde har det givet en eller anden form for ro, at man kan sige, prøv at høre, vi kan alligevel ikke styre det selv. Så vi må bare tage det, som det kommer. Det må da også føles meget bedre at slappe af, mens man ved, at alle andre også slapper af. Ja, præcis. Det her rammer alle. Altså, og selvfølgelig skal man være på vagt, eller hvad man siger, eller sådan, for at være oppe på dupperne. Mm. Men altså, jeg har nydt meget fint at ligesom at lukke mig lidt ind i min lejlighed og hygge lidt med... Ja, det minder mig om, altså, det minder mig om min start 20'er, at være bare sådan, ja, slush hours-pladen, have de der sene timer, hvor man bare sådan, jamen altså, det er ikke fordi, jeg skal op i morgen, så det går nok. Ja, det er jo nærmest en tid, hvor man skal have dårlig samvittighed over ikke at lave noget en dag, ikke? Altså, fordi man skal have travlt, man skal hele tiden udrette et eller andet effektivt, ikke? Og hvis man en dag bare chiller og ikke laver noget, så får man nærmest dårlig samvittighed. Altså, og det synes jeg, den her tid på en eller anden måde minder os om, at hey, det kan også noget, det der med ikke at lave noget, eller lave noget andet, der ikke er genererer et eller andet profit, ikke? Altså, det... Man får virkelig meget tid til at reflektere over en masse ting. Jeg har også selv gjort. Altså, jeg kommer til at unfollower alt på min Instagram. Ja, det så jeg. Og kommer til at bruge mine sociale medier som et tool, i stedet for alt det her andet pis, sådan så jeg kan være mere produktiv og alle mulige andre ting. Så jeg glæder mig til at se det næste par måneder. Det kan også være, det er et kæmpe selvmord for sådan en... Nogen kalder mig jo influencer, som jeg hader det ord. Lad os se, hvad der kommer til internet, at ske. Internet famous. Der er også nogen, der siger kulturentreprenører, ikke? Det er det bedste ord. Ja, men du er alt det der... Det hele med ej. Drenge, jeg vil tage lidt tilbage. Men det er jo Nicolas, der fortæller mig, at du laver musik, jo. Ja. Og så er jeg sådan lidt, det gør han ikke. Han synger ikke. Han ligner ikke en, der kan finde ud af at synge. Og så er jeg sådan lidt, og så hører jeg din stemme, så er sådan, for det er noget det sygeste, jeg har hørt. Hvornår finder du ud af, at du kan finde ud af at synge? Det er et godt spørgsmål, men det gør jeg ret tidligt i mit liv. Jeg tror, jeg har sunget lige siden jeg gik nærmest i vuggestue. Altså, så efterkampene i omklædningsrummet og sådan noget? Ja, også der, men ikke altid. Der holdt jeg op måske også lidt igen nogle gange. Men det gør jeg allerede i børnehaven, tror jeg. Okay. Altså, og har gamle hjemmeoptagelser og VHS-bånd, hvor at jeg bare står og synger og hygger mig. Så det er noget, jeg altid har gjort. Og når min mor lagde mig i seng, så sang hun for mig, så sang jeg med. Så det startede helt, da jeg var helt lille. Okay. Og hvornår tager du det så til det skridt, hvor du siger, okay, nu går jeg i studio for første gang og prøver at synge? Jamen altså... Hvor produceren sidder og tænker, okay... Eller tænkte han overhovedet det? Tænkte han, shit, okay, det, så skal vi lige arbejde på, hvor er vi henne der? Jeg tror, altså... jamen det er nogle små skridt fra, jeg går i... hvad hedder det? I folkeskolen sang jeg også rigtig meget. Der var der sådan nogle skolebands, som jeg var med i, hvor vi... Ja, jeg kan huske, vi var i sådan et studie i Albertslund, på kommunen havde sådan et studie, hvor vi var nede og indspille nogle ting. Men sådan hjemmestudie startede i gymnasiet med en, jeg gik i gymnasiet med, der faktisk også hed Jonathan. Okay. Der lavede vi nogle hjemmeting. Det var mere hygge. Jeg havde også på det tidspunkt sådan en drøm om selv at få et studie derhjemme, men det skete aldrig. Så jeg fandt også hurtigt ud af, sådan at okay, altså, jeg har behov for, ligesom, at der er en, som har styr på teknik og sådan nogle der ting, for at jeg kan få noget fra hånden, eller hvad man skal sige. Men så møder mig og Jonathan hinanden sådan for alvor i 2010. I 2010? Ja. I er jo begge to fra Albertslund. Ja. Men kendte I hinanden i jeres ungdom? Nej, og sådan, nej, ikke så det er 2010, der er det sådan lidt, I vidste slet ikke noget om hinanden, eller hvad? Eller? Altså, jeg vidste godt, hvem Jonathan var. Ja. Eller jeg havde set hans ansigt, du ved, man har set hinanden på cykelstierne, jeg forstår det, ikke? Men der er alligevel 5 års forskel, så det er heller ikke sådan, at vi har gået til de samme fester, eller sådan noget. Okay. Så det var først, da vi blev lidt ældre, at vi så havde fælles venner. Jeg blev gode venner med nogle af Jonathans gode venner, da jeg var sådan, slut teenage, start 20'erne. Og så igennem dem, så hører vi så lidt mere om hinanden, og mødes også okay. efter lidt tid der. Og der altså,
Kender du hans produktioner og lidt af hver af de ting, han har lavet, da du møder ham? Fordi at, du har jo et sygt CV på produktionsdelen af det. Mm. Jamen altså, jeg kender godt til det, men mest igennem mine venner der. Mm. Det var ikke sådan så... På det tidspunkt var jeg ikke på den måde nørd, især ikke i dansk hiphop, i forhold til hvem, der har produceret hvad. Men altså, jeg fandt ud af, at Jonathan havde lavet ting, jeg havde lyttet til og hørt. Men også ligesom var sådan, okay, sygt, han har lavet det. Altså, det. Og jeg tror, i min tid, min opvækst, har jeg hørt om Jonathan, om at der var nogle gutter op fra Galjebakken, der lavede musik, som ikke var suspekt. Og også nogle Jonathan lavede musik med, en der hed Sune, som jeg faktisk også spillede fodbold med, og en der hed Bjarke. Især Bjarke, som også sang, havde jeg hørt om, fordi jeg tror, jeg lidt betragter ham som en konkurrent. Nå, okay, grineren. Jeg kan ikke huske det sådan helt tydeligt, mm-hmm. men jeg har helt sikkert langsomt på en eller anden måde opbygget et eller andet i forhold til at tænke sådan, ja, det kunne være fedt snart at møde ham her, der laver musik. Så møder I så hinanden. Jonathan, bare lige til folk derude, ikke? Som måske ikke ved det, fordi producerne er jo altid ham, som er sådan lidt bagved. Ikke? Mm. Hvad er nogle af de største ting, du har lavet? Altså sådan danskmæssigt, men du har også lavet nogle vilde ting i udlandet. Altså, det største, jeg har lavet, til udlandet. Jeg tror, det er Flake, at det, jeg føler, at er det største, jeg har lavet. Det, der har haft mest betydning for mit liv før Flake. Ja. Det er nok, LOC, Suspekt, Klamfyr, de ting der. Mm. Man kan sige, at på det tidspunkt er jeg også rimelig uerfaren som producer, føler jeg i hvert fald. Mm. Og man kan sige, er en del af hele det der tabu. Klientel og lære meget igennem det. Altså sådan har et lille studie op i der, hvor Suspekt også har studie på det tidspunkt. Og på det tidspunkt, der var... Og sådan en rimelig vild mentor af Rune Rask. Rune Rask og Turles. Turles også dengang. De to var jo producer makkerbar, kan man sige. Ikke? Og Troels er min barndomsven, har mig kendt, siden jeg var 2 år gammel. Mm. Så har jeg altid ligesom set op til... Mig og Troels havde faktisk en rapgruppe, da vi var sådan 10-15. Okay, det var helt små. Altså sådan, okay, så du har også rappet? Der havde Sidste Niveau. Sidste Niveau? Sidste Niveau hed okay. Det. Okay. Og så blev du til første holdet bag. Det var Sidste Niveau og første holdet. Okay, der er sket meget. Ja, det er så det var ligesom dem... jeg har altid spillet musik. Min far er musiker, og jeg har spillet musik, siden jeg var 5 eller sådan. Men vi er ligesom en gruppe drenge, der vi går også i klub sammen, en klub, der hedder Bakkens Hjerte, hvor Anders Mattesen også går faktisk, og Suspekt-drengene går der. Så der er sådan ret svedet miljø for at kunne mødes, og der er en klubpædagog, der hedder Per, der har et der ligesom bestyrer musikrummet. Han bliver kaldt noget, ham der Per. Per? Ja. Det er ikke tabu, Per. Nej, der er en anden en fra den der klub, der er sådan en pædagog, som alle taler om, som hedder et eller andet sygt navn. Okay. Ja, det er en anden snak, snak. Ja, klar. Men Per i hvert fald, han er nice til ligesom at forstå os små lorteunger, og hvad vi gerne vil, og vi vil gerne lave noget rapmusik, og det lyder over helvede, det der musik, vi laver på det tidspunkt der, ikke? Men han er cool og bare sådan klar på det, og spiller sammen med os og sådan noget. Og, så der er i hvert fald et sted, hvor vi ligesom kan komme og lave beats og sådan ting. Og så man kan sige, så Troelsen bliver jo en del af Suspekt. Han bliver det fjerde medlem i Suspekt. Jeg starter på gymnasiet og gør nogle andre ting, tager en uddannelse og sådan noget, mens de jo bare, det stikker bare af i den der lejr, og de laver også LOC, og de laver også Suspekt. Og jeg bliver ligesom ved med at lave musik, men ikke, sådan, ikke så pro som dem, kan man sige. Men det, jeg tror ligesom, at jeg i den periode, Der lærer jeg en hel del at komme op og sidde her på, lige her rundt om hjørnet faktisk, på der hvor Tabo lå før, Gamle Kongevej. Det er ligesom min rejse, og har ligesom har mest bare lavet rapmusik, dansk rap i den tid, men hele tiden med sådan et mere, tror jeg, sådan melodisk approach til det. Og jeg tror også, det er derfor, jeg ender med at lave R&B i stedet for rap, fordi at
at det ligesom er melodierne og akkorderne og sådan noget. Der jeg ligesom... kan da selv huske, at jeg lyttede nærmest nogle gange mere til R&B, end jeg lyttede til rap i perioder. Man siger, jo også, at R&B er rappens cousin, ikke? Ja, altså sådan præcis. Men hvad for noget R&B lytter du til i den tid, som så senere hen? Du må jo have lyttet til alt muligt, fordi at der skal jo være noget inspiration til at kunne tage det skridt, du har taget nu til Flakes produktioner, ikke? Alt muligt. D'Angelo, R. Kelly, Chris Brown. Alle sådan nogle ting der. Okay. Neo Soul og sådan noget. Ja, bare sådan, du ved, sådan nogle ting. Sygt. Så rigtig, ja, rigtig meget rap. Høre. Ja, rigtig meget rapmusik i 90'erne. Boys to Men og sådan noget. Boys to Men. Hvad hedder det? Jamen, det er jo, altså, det slår mig gang på gang sådan lidt, hvor vildt det er, Albertslund, altså hvor vildt Albertslund er et sted. Fordi ja. du har mellemfingermusik, du har Anders Mattesen, du har Suspekt, du har alle mulige vilde ting, der kommer derudfra. Ja. De danske hyrder. Ja, de danske hyrder. Talenter, du ved, som virkelig kommer fra alle mulige steder. Hvad med fodboldspillere? Har vi nogen derudfra? Nogle varme nogen? Uha. Der vil jeg jo bare sige Majbu op på toppen, ikke? Åh, ja. Jeg kan godt føle dig, ikke? I var på toppen. Var der ikke en, der hed Yasin, der spillede i Horsens eller sådan noget? Jo, det er rigtigt. Ja. Okay, vi mangler lige... Okay, der er de på futsal, der er de faktisk ret varme. Ja, det må man sige. Vi skal jo... Vi har vores eget hold, jo. Og vi er lige flyttet rykket op i ligaen. Ja. Så vi skal faktisk møde Albertslund her til vinter. Vi har spillet en træningskamp mod dem, 6-6, ikke? Ja. Okay. Det var vi glade for. Vi lå jo den anden bedste, og de lå den bedste og sådan noget. De har jo været med til at nærmest få futsal frem i Danmark og så fed sport. Det er nogle af dem, vi vokser op med, at beslutte de drenge der. Ja, ja. Dolle, det er faktisk nogle af dem. Dolle, han er fucking legend. Ja. Præcis. Han er træneren derude, og han har også været assistenttræner på landsholdet i futsal og sådan noget. Ja, præcis. Og gammel målmand i Albertslund. Han er rigtig vild. Det er som om, at hver gang jeg møder folk fra Albertslund, så har jeg virkelig sådan en god vibe med folk fra Albertslund. Det er sådan... Jeg er jo selv opvokset, ude i Bagsvær, ude i Værboparken, ikke? Så der er sådan noget lidt Vestegns ting, på den fede måde. Mm. Det er sjovt, man viber over mange af de samme ting, og jeg tror også, at man har gået igennem mange af de samme ting og set de mange af de samme ting i ens ungdom. Så det er en fed ting med Albertslund, men hvad tror I egentlig selv? Hvorfor tror I, der kommer så mange fede talenter derude fra? Jeg synes, jeg har faktisk blevet spurgt om det spørgsmål mange gange. Er du det? Ja, altså... Jeg ved ikke, om der er sådan en forklaring på det. Altså, man kan jo sige alt muligt. Ja. Altså, jeg ved ikke, om det er derfor, men musikskolen i Albertslund er jo ret optur. Altså, det er en af de sådan, største musikskoler i Danmark, og de har et symfoniorkester og sådan noget. Så det er sådan ret... Der bliver puttet mange penge i kultur. Albertslund blev også kåret til årets by, jeg tror, det var i 96. Og sådan. Der har altid været meget... De har også et spillested derude. Ja, de har forbrænding og sådan en stor musikskole. Og det er en by, der putter mange penge i kultur, altså musik. Hvor kan man sige, nabokommunen Glostrup, de putter rigtig mange penge i sport, og ikke så meget i musik. Så jeg ved ikke, om det er sådan noget. Og så tror jeg måske også bare, at det nogle gange er tilfældigheder. Altså, vi var lige en gruppe drenge, der mødte hinanden et bestemt sted, og mange af dem fra den, altså for eksempel også Lasse Sigismund, som er Lucas Grahams manager, han er også fra samme... område, og ham rullede vi også med dengang. Han rappede også. Rullede I ham dengang, eller hvad? Ja, han er en god mand. I burde rulle ham nu, der er der mange penge nu, jo, ikke? Rullede ham i freestyle. Ja. Men det, jeg tænker på, når jeg hører alt det her, du ved, som jeg også har interviewet Suspekt før også, og hvad hedder det, og nogle andre folk bestående, det er, det virker som om, at pædagogerne har været rigtig gode til ikke at knuse folks drømme. Jeg vil også tilføje i forhold til Jonathan, at altså, Galjebakken er super meget en kæmpe del i, at Albertslunds kulturliv har udviklet sig, som det gjorde, fordi det var ligesom et epicenter for pædagoger. Der var rigtig, det var et fedt sted at bo, så der var mange der boede der, som havde en fed tilgang til kulturelle ting, tror jeg. Ja. Altså, rigtig mange af mine pædagoger, de gode pædagoger, boede oppe i Galjebakken. Og det var Galjebakkens beboerhus. De havde en klub, hvor at der er rigtig mange, der har gået. Der var fedt at spille fodbold oppe i Galjebakken. Jeg kom hele tiden op i Galjebakken og spillede fodbold. Var til fester i beboerhuset i Galjebakken. Så jeg vil sige, at Albertslund kulturelt virkelig har nyt godt af et sted som Galjebakken. Men det er sådan, det virker, bare som om, at du ved, jeg kan da selv huske, da jeg var lille, sådan lidt, når man mødte folk, der virkelig knuste ens drømme og ikke ville
have, at man skulle udleve sit potentiale, som man måske havde. Det satte sig meget, men det virker som om, at hver gang jeg snakker med folk på Albertslund og det område, så virker det som om, at de altid nævner de her pædagoger som meget frisindede og åbne, og man måtte gerne fejle, og man måtte gerne lave alle de her ting. Og tror I ikke også, at pædagoger generelt bare og lærer og sådan noget har en stor påvirkning i folks fremtid? Altså sådan... Gør du galt? Helt vildt. Altså, galt. Ja, jeg tror også, man kan sige, altså mange af dem, vi nævnte før, de er jo faktisk fra Galjebakken, både Anders Mattesen og Suspekt, og jeg er også, ikke? Og masser fra lige ved siden af Galjebakken i landsbyen, kan man sige, ikke? Hersted, hvad hedder den? Hersted Øster. Hersted Øster, ja, landsby. Og jeg tror, altså Galjebakken har lidt sådan en fristads-vibe. Det er lidt sådan en eller anden, altså ikke ligesom Christiania overhovedet, men det er sådan et sted, hvor folk flyttede ud og boede i kollektiv. Altså der var virkelig sådan et hippie-bohem-agtig vibe tilbage i sådan 70'erne. Wow. Og den der sådan stemning, tror jeg, har ligesom bare sådan skabt noget kreativt. Et kreativt miljø, du ved, ikke? Hvor folk har boet... Der er også nogle musikstudier i de der klubber og sådan noget. Og har der ikke været det, har jeg hørt lidt om? Jo, totalt. Jo. Fuldstændig. Synes, det var meget vigtigt at snakke om nogle af de her ting, fordi man er fra og startede. Ja, fantastiske pædagoger, lærer, og også tilgang, som Jonas han snakker om, at kommunen ligesom tillod, at det var fair nok at bruge noget tid på de her ting. Så det er meget, jo ligesom fodboldklub, dem, der har investeret mange penge, kommer også til at få gode spillere, jo, det vil sige, sætter fundamentet, så hvis de har puttet penge i kultur og musik og sådan noget, så giver det jo også mening, at fremtidsmæssigt, at der begynder at komme noget derfra. Så det er jo et opråb til kommunerne derude i forhold til dem, der sidder på kulturposter og sådan noget. Fuldstændig. Husk nu at investere i kultur, fordi at, det er jo ikke altid, at de penge på kultur bliver taget rigtig meget, når der kommer nogle kedelige politikere ind i Folketinget. Det er det. Jeg vil lige starte med at spille det første nummer, jeg er med. Ja. Jeg ved, du kender det. Det burde du gøre. Jonathan? Bare lige til folk, for de kan jo ikke se det. Det er jo radio, ikke? Hvor gammel er du, Mads? Jamen, jeg er 87, så jeg okay, så jeg du burde kende det. Godt nok, du burde kende det. Godt nok. Jeg tror du var 90'er. Okay. Men så vil du måske også stadig kende det. Det er, jeg har taget det her nummer med, fordi I laver R&B, så vil jeg tage en af mine yndlingsnummer med, som er et Donald Jones-nummer, som hedder Do You Wanna? Når I hører det, kan I måske godt huske det. Ja. Det er bare ren fløde, og så vil jeg bare tage det med for lytterne, men også bare for ligesom at sætte en stemning til, at vi skal til at snakke lidt om jeres musik og sådan noget. Så det er Donald Jones med Do You Wanna? Er I klar til den? Eller? Det. Yes. Forstår. Vi snakker lidt om, at hvor dejligt det er at lave interview uden høretelefoner på hovedet. Ja. Det kommer jeg 100% til at gøre fremover. Jeg kan mærke, at mine samtaler er mere flydende. Jeg kan mærke, at jeg er mere til stede. Jeg tænker ikke så meget over min egen stemme og sådan noget. Præcis. Hvad siger du til nummeret fra en producervinkel side her? Jeg synes, det er mega svedigt. Jeg kendte det faktisk ikke. Så det skulle man tro, men det gjorde jeg sgu ikke. Altså, ja. Men det har jo bare den der klassiske... R&B lød. Jeg troede faktisk, det var for midt-90'erne, men det var så for starten af nullerne. Men du ved, med den gode guitar og brandykorene og... Og Kelly Viben. Og Moogen, altså den bløde... så også ved jeg. Jeg er vild med sådan noget. Jeg prøver også at educate nogle af de her unge seere, vi har på den her... Ja, bare min målgruppe er jo primært 18-35 mænd, men jeg har også begyndt at få nogle yngre, og de kender jo slet ikke det her musik. Jo. Så generelt kører jeg mange forskellige stilarter i mine episoder. Ikke? Mm-hmm. Hvad siger du til det med stemme? Jamen, det lyder meget smooth. Ja. Det er meget sådan klassisk R&B. Jeg troede også, det var fra 90'erne. Ja, ja. Det var også, fordi du havde lagt op til den måde, du havde lagt op til det. Jeg ved den helt op. Jeg troede faktisk også selv, jeg er ikke så god til årstal generelt bare. Jeg troede også, det var sådan noget, en sen 90'er, ikke? Ja. Men 2002. Jeg tror, altså, ja, det er meget nice, men det er også, jeg skal virkelig være i stemning for at komme helt der silky. Det skal man. Derhen, den der. 100%. Drengene, jeg vil rigtig gerne tale om noget, som I måske ikke engang gider tale om, men sådan er det. Angel Zoo. Ja. For mig er det et af de bedste numre, der nogensinde er lavet i Danmark på engelsk. Og det er virkelig sådan stort sagt. Og normalt er jeg jo ikke typen, som
går all in på mainstream hits og de største hits. Det er som om, at jo større noget bliver, jo mere afstand tager jeg fra det. Jeg ved ikke, hvad det er med det. Jeg har altid, siden gamle dage, altid lyttet til det, som ingen andre rigtig lyttede til. Og så lige så snart, du ved, Soundwind jo begyndte at poste eller andet, så var det ikke mit mere. Jeg har altid haft det på samme måde, faktisk. Med musik generelt. Mm. Og derfor var det underligt for mig, og jeg vil hellere, som jeg har gjort med alle de andre artister, jeg har interviewet i rejsen, pickpointe nogle tracks, som ikke er så populære, hvor de selv, uden jeg vidste, har sagt, hvor du syg, det er mit eget yndlingsnummer. Mm. Men jeg kunne ikke komme udenom det her nummer, selvom det kæmpe er nok jeres største hit. Det er helt sygt, det nummer. Og derfor vil jeg vildt gerne vide, hvordan kommer I til det punkt? Altså, producermæssigt, men også sangskrivningsmæssigt og sådan noget. Hvordan blev det til, det nummer? Jamen, det skete. Vi lavede det i den uge, hvor vi havde fået ugens uundgåelige på B3. Okay. Med Pregnant. Ja, med Pregnant, ja. Jamen, det var i september 2015. Det er faktisk jeg ved ikke, om det er om tirsdagen eller onsdagen, efter vi har fået det videre om fredagen, at vi går i studiet. Altså den uge, hvor at Pregnant ligesom er ugens uundgåelige, der går vi i studiet og laver Angel Zoo. Så jeg tror, vi har snakket meget om det, også interviews og sådan noget, men også i tiden, da vi ligesom havde lavet det, at det må have været på den her optur, vi havde over, at vores projekt, ligesom vi havde arbejdet på i 4 år eller sådan noget, var endelig. Jeg arbejdede på det 4 år, før I udgav det? Før vi udgav noget, ja. Vi havde ligesom lavet de første ting tilbage i 10, da vi mødte hinanden. Måske endda 5 år, tror jeg. Wow. Og der, du ved, lang rejse og alt sådan noget. Mm-hmm. I starten gik vi ikke så meget i studiet, men så blev det så mere og mere. Men vi brugte rigtig lang tid i studiet og bare spillede det for vores venner, inden vi overhovedet kontaktede nogle pladeselskaber, og inden vi overhovedet sådan prøvede at komme de der. Signede I egentlig først bare lige en hurtig ting, eller lagde noget ud, og så blev det signet? Vi signede. Med hvem? Med Sony. Med Sony, okay. Ja. Okay. Nå, tager man tilbage til den tid der. Ja, men altså, der var. Det er ret vildt alligevel, når man tænker over, at I har lavet så musik i så lang tid, uden at I må da have følelsen af, at det skal fucking ud snart. Men så alligevel respekt for det der med, at bror, vi smider det først ud, når det er det shit. Ja, det tror jeg lidt var tilgangen. Ja. Vi var meget, meget tålmodige. Ja. Altså, og jeg var rad for at udgive. Jeg var rad for, jeg havde den der approach, der var, hvis der kommer noget ud, og det ikke er godt nok, så bliver jeg dømt på det. Mm. Det var min approach. Og nærmest angst for at udgive. Altså, de første par sange, vi udgav, der gik jeg rundt, der havde det som om, at ja, jeg var inde i en osteklokke. Altså, sådan, det var ret sådan, fysisk, ja, lidt ubehagelig oplevelse. Og da jeg havde gjort det, der tænkte jeg sådan, hvorfor havde jeg gjort det her noget før? Så jeg kunne komme over nogle af de her steps, som jeg skal igennem. Men det var helt klart min tilgang til det, at vi skulle først udgive det, når det var fucking the shit. Og vi havde det for vores. Vi havde spillelister på SoundCloud for vores venner, som vi sendte rundt. Så vi brugte også meget af vores venner til ligesom at lytte til det. Og det blev spillet til fester i ny og næ. Folk satte det på, der havde spillelisten, ikke? Og det var også ligesom med til, tror jeg, at give os selvtillid i forhold til, okay, nu er det ved at være der. Altså, når vi så nogle af de der reaktioner der var til fester, når det blev sat på, og sådan noget der. Sådan nogle hemmelige SoundCloud-links og sådan noget. Ja, præcis. Ja. Det, altså, flere tusind plays, bare når det bare var venner, og du ved, det var blevet delt ud til, så havde folk lige kommet til lige at sende det og sådan noget. Ja, det er også, så skulle lige reset det der SoundCloud-link en gang imellem. Ja. Det er lidt for mange, der har fået det, når vi sidder lige der forfra. Men det er jo en kultur, som er her i rap og sådan noget. Nogle er for det, nogle er imod det, men der ligger sådan nogle sider inde på Facebook, hvor de faktisk med vilje leaker musik. Ja. Det er jo ikke noget fra vores årgang. Prøv at hvis noget musik blev leaket i gamle dage, for folk tager hjem til folk og hiver dem ud i en lavabrunde og køber dem i stedet, hvis de fandt ud af, hvem fanden der havde leaket. Men det er som om, at i den nye rap-ting, så er det faktisk et marketingstool, at man lægger ting ud og leaker det. Ja. For at det ligesom, og så udgiver du så derefter en bedre version af det. Hvad hedder det? For at den får en hype, og folk kan godt lide eksklusiviteten med, at det her det er kun mit, og det er kun mig, der har det. Og så derefter, så I måske selv har vidst det, har det jo været et sindssygt marketingstool for jeres musik. Det tror jeg helt sikkert også. Ja. Altså, ja, både vores venner og venners venner, der ligesom også følte, okay, det her det er mit. Jeg har opdaget det her, spiller det for folk. Det er jeg heller ikke i tvivl om.
Det er også en god måde at teste af på, synes jeg. Altså, ja. Jeg har altid brugt den der, altså endnu mere dengang end nu faktisk. Mm. Men også fordi vi havde mange folk, der kom ned i studiet. Mm. Og der er altså bare et eller andet, det er et eller andet ved at høre et nummer i et rum, hvor der er andre mennesker. Du hører det bare på en anden måde, musikken. Ja. Altså det er der, hvor du hører alle fejlene. Du sætter dig på til festen, og det er whack. Du kan se stemningen. Hvor det er sådan, og hvis du kommer selv tær, altså din tær ved at brække, altså hvis det er dårligt, ikke? Og sådan, det går ikke det der, vi er nødt til at lave den om. Ikke? Så det er den bedste test, altså festtesten, køkkentesten, altså det 100% fungerer bare. Men så, hvad hedder det, så I rider ligesom videre på den her bølge her af succes, fordi jeg får Ugens Uundgåelige. Ja. Men det her, det er jo et kæmpe nummer, Jonathan. Hvad gør du i produktionen her? Og altså, hvad, sammen kan I fortælle lidt, bare sådan kort, hvordan laver man sådan et master hit? Altså, hvor bliver man inspireret, og hvad sker der? Altså, jeg synes jo... Jeg tror, folk har det forskelligt med det der, om hvad der er vigtigst i en sang. Om det er teksten, eller melodien, eller om det er akkorderne, eller beatet og sådan noget. Jeg synes, akkorderne og melodierne og groovet er det vigtigste i en sang. Vil du break det ned for folk, som måske 100%. Ikke er, hvad er det, de forskellige ting er? Ja, totalt. Altså, det her nummer starter med akkorder. Ja. Som der er faktisk en dude, der hedder Danny Sanjoto, som han sidder ude i vores køkken i studiet, og... Han er en fyr, Mads kender, har spillet band med tidligere, og vi har inviteret ham med ned i studiet, bare for at være med til at lave track. Og han har nogle akkorder på gitaren. Det man faktisk hører i nummeret lige før Angel Suit, det hedder Costa Rica, den guitar, der ligger, det spiller han ude i køkkenet. Og Mads og ham sidder ude i køkkenet, og har en lille vibe omkring det. Og vi har faktisk lige lyttet til den der memo, som Mads han havde på sin telefon. Man kan høre, jeg kommer ud... Er sådan, du skriver nogle gange idéer på din memo på telefonen? Ja, altid. Okay. Altid bare har min memo klar. Og melodier og sådan noget. Ja. Man kan så høre på den der memo, man kan høre, jeg kommer ud i køkkenet og, sådan, og tager noget vand og, sådan, og siger et eller andet. Og det er meget fedt, det der. Sådan, du ved. Og picker op på det, og så efterfølgende gik vi ind i selve studiet, og... Og de der akkorder, jeg kan huske, jeg tænkte sådan, er det dine egne akkorder, det der? Det var det første, jeg spurgte Danny, fordi jeg synes, de var så fede, at jeg tænkte sådan, er der nogen, der har stjålet det der? Fordi er det Justin Bieber eller noget der? Eller sådan noget, altså, hvor har du de der akkorder fra? Og så var sådan, det er bare mine egne. Det var for godt til at være sat. Jamen, det er det, og han sagde bare sådan, det er bare nogen, jeg har gået med nogen, i lang tid, nogle år og sådan noget, eller noget tid i hvert fald. Så var sådan, okay, lad mig lige prøve at spille det her op på min Prophet. Det er sådan et keyboard, der hedder en Prophet. Og så lærer jeg lige akkorderne på den der Prophet, og den lyd, der så er på Angel Suit, den der main synth, som kører hele tracket igennem, det er ligesom den lyd. Okay. Så det får ligesom en lidt anden stemning, når de bliver spillet op på det der keyboard der. Det er sådan, det starter faktisk. Men når du siger, at de ting for dig er de vigtigste ting, hvad for en normal producer, hvad er det for dem, der er det vigtigste? Altså, hvad tror du selv? Altså, jeg synes trommer er, altså, dygtige producerer har, altså, alle de producerer, jeg ser op til, synes jeg har genkendelige trommer. Altså, hvis jeg hører et track, jeg kan altid høre, hvem det er der. Altså, jeg kan høre, hvis det er Dre, eller hvis det er Timberland, eller Pharrell, whatever, Neptunes. Man kan genkende det. Deres signatur, synes jeg tit, ligger i trommerne. Du kan høre på et nummer, Dre har produceret, at det er Dre på grund af trommerne. Ja, også på grund af andre ting, selvfølgelig. Men sådan, det er i trommerne, at signaturen for en producer ligger. Så det er vigtigt som producer, synes jeg, at have en lyd igennem de trommer, man laver. Ja, men det er også noget, som især også på det nye album, der bliver der eksperimenteret rigtig meget på det. Hvad er det for et sted, du er i dit liv, det hurtigt, bare da du skal skrive det her nummer? Jamen, det er jo, som jeg også sagde lidt før, det der sted, hvor jeg har gået i og været tålmodig. Ja. Du var meget glad. Alt for lang tid. Hvad for noget? Du var meget glad, og så skulle vi skrive et rigtig godt... Ja, præcis. Præcis. Jeg tror, jeg har fået forløst en livsdrøm. Altså, virkelig. Og det kommer til udtryk her. Altså, både i melodier, sådan stemning, men også i teksten. Det går hurtigt op for os. Eller hurtigt og hurtigt. Men det går op for os, at vi har lavet et track, som ligesom prøver fortæller det her med at få en forløsning i forhold til noget i sit liv. Jeg var jo ligesom... Jeg var droppet ud af mit studie. Jeg havde ligesom været igennem nogle forskellige processer i forhold til at
jeg havde ikke tur hop ud i at gå all in på at gå efter musik, men det havde så valgt til sidst endelig at gøre. Og nu var det så, nu var det sket, nu var jeg fucking blevet spillet radio. Hvad med sådan noget som forelskelse og sådan noget i den tid? Jamen, eller var du sådan en rowdy boy dengang? Ja, det kan jeg nærmest ikke engang huske. Jeg tror, jeg var rimelig... hvad hedder sådan noget? Jeg ville nok godt være rowdy, men var det ikke så meget? Nej. Jeg var rimelig tilbagetrukken. Der skete ikke så meget. Så du var måske bedre til at visualisere dig kærlighed, end at du oplevede det for meget? Altså sådan, forstår du, hvad jeg mener? Ja, det gør jeg. Det tror jeg for der er mange, rigtigt. Der skriver ud fra deres erfaringer, og så er der nogen, der er rigtig gode til ligesom at visualisere sig. Ligesom når folk laver en film, for eksempel, så kan det være, at de ikke har oplevet det, men de visualiserer sig. Altså, jeg havde prøvet... Det meget af Slush Hours, vores første plade, handlede også om alle mine forliste forhold. Ja. Var du generet, når du kommer til piger? Ja, det er der helt sikkert på nogle punkter. Ja. Men ikke efter, du blev fame, jo. så det ændrer sig. Så dropper de der panties bare. Prøv at høre til folk derude, som måske har glemt, hvordan det her track lyder, ved at bare lige spille lidt af det. Bare lige fordi, at det er det sygeste nummer, det er. Er I klar? Yes. Boom. Altså, det der omkvæd. Altså, er der ikke nogen i udlandet, sådan store folk, der har sagt sådan, hallo, hvem er det her? Vi fik rigtig mange henvendelser fra udlandet, da de her tracks, de droppede. Mm-hmm. Det gjorde vi. Det er der ingen tvivl om. Altså, jeg kan forestille mig, nogle heftige mennesker i LA og sådan noget, har siddet og tænkt, hvad sker der her? Ja, det er jo sådan, det er jo en... Er det ham her, Mads, der... Jeg troede, det var en eller anden R&B-sanger fra et eller andet. Altså, forstår du, hvad jeg mener? Sådan, ja. Altså, din stemme lyder jo ikke, som du ser ud. Jo. Vi var jo altså... altså men det er jo også det, jeg tror, der er så frækt ved det, I laver. Mm. Altså, at I ser ud, som I gør, men jeres musik er bare sådan et helt andet univers, end hvad man tænkte. Mm. Jamen, det var også meget det, vi fik at vide i starten. Mm. Altså, nu tror jeg, at den musikkyndige dansker har vendt sig til, at okay, flexe sådan her ud. Men det er ligesom Ukendt Kunstner, Hans Philip og Jens. Hans og Jens, men de laver rapmusik og alt. Det er sådan lidt, også i starten var det sådan lidt, okay, hvad sker der her? Ja. Men så efterfølgende var det sådan, okay, det er den vibe. Altså, ja. Det gør det også unikt, kan man sige, ikke? Jo, det gør det ægte. Altså, det er ikke fordi, vi prøver at tage os ud som det, man skulle forvente. Jeg tror også, at det bedste musik, der er kommet gennem tiden, har også været altså, autentisk, for at man skulle kunne relatere til det. Men det her nummer, det er jo kæmpe jo. Især lige, mens jeg spillede det, sådan noget, hvad? Bliver det bare ved med at ligge top 200? Ja, så jeg mener, det har ligget... Altså, jeg kan huske, da vi udgav det, så fik vi ikke lov at udgive noget efterfølgende, fordi pladeskab var sådan, hallo, I kan ikke udgive noget nu, det der, den bliver ved med at køre, den der. Okay. Og det, altså, det har jo nærmest ligget i top 200 fra det udkom til nu. Altså, det er sådan, det er bare ved med at leve. Shit. Hvilket jo bare er fantastisk. Men du var lidt hemmelighedsfuld omkring det der med folk, der har kontaktet og sådan noget. Fortæl lige lidt, hvad for nogle store møder har I siddet i med store folk og store labels? Og... Vi mødtes med Teddy Riley i Las Vegas. Seriøst? Faktisk. Ja. Han reachede ud til os deromkring. Jeg tror, det var i 2017 måske. Eller sådan noget. Wow. Og for folk derude, der ikke ved det. Teddy Riley, det var ham, der opfandt New Jack Swing. Han var med i en gruppe, der hed Blackstreet. Folk kender ham, kan måske huske No Diggity. Ja, præcis. Og var bare en af de største, allerstørste producer. Det er også ham, der har lavet hele Dangerous-pladen med Michael Jackson. En af de største producer i sådan start 90'erne. Men han reachede ud, og jeg kan huske, han sagde sådan lidt, hey, Pharrell, han har sin Robin Thicke, og Timberland har sin Justin, og sådan noget. Jeg vil også have min White Boy, og sådan noget. I was shit. Og så var vi i L.A., og havde snakket med ham, og, eller hans manager, eller sådan noget. Og så var han en rowdy manager. Det er en helt sidehistorie om den manager der. Men anyways, hvad hedder det? Han det er amerikaner jo. Ja, rigtig gammel OG. men så siger han så at Teddy Riley han bor i Las Vegas, altså i byen Las Vegas, der er ligesom spillebyen, og så ved siden af den er der sådan en helt kedelig by, der byen Las Vegas, som ikke er, der er ikke casino eller noget, og der bor han ligesom for at være under the radar. Og så og vi er jo i LA, og han siger, kan I komme herned og tage en session med Teddy Riley og mødes med ham? Fuck, hvor sygt. Og vi leger bare en bil og kører derned. Var I ikke nervøs? Det må man sige. Ja. Det var vi alle sammen. Ja, altså, vi havde også Saki med, som var vores A&R for Sony, og han er lige sådan...
hvad er han, 10 år ældre end mig, eller 15 år, eller deromkring. Og han er jo sådan, han er også gammel producer, og lige præcis fra Teddy Riley-tiden, ikke? Så han var jo gigantisk Teddy Riley-fan. Wow. Og gislige med. Større for ham. Ja, præcis. Ja. Men vi kommer så ind i det her studie, som ligger helt op i toppen af et eller andet kæmpe Las Vegas hotel. Og det er det sygeste studie, ikke? Altså, de har sådan en jeg kan huske, det første Saki siger, når han kommer ind der. Åh, de har en Elam 251. Det er sådan en mikrofon, der koster 150.000, ikke? Sådan den Michael Jackson brugte og sådan noget, ikke? Og det er bare sådan... En mikrofon, ja. Stabil indbrud, mand. Ej, slap af her til. Hvis vi sidder og venter lidt, og han er selvfølgelig lidt sent på den, det er klart, ikke? Og til sidst kommer han så til Teddy Riley der, og har sit hold med og sådan noget, ikke? Og han er virkelig sød, virkelig sådan en rar person, sætter sig ned og... Virkelig send. Altså hele Michael Jackson send sådan ja, meget. Ja, præcis. Okay. Oh, ja. Hi, nice to meet you. Sådan kigger der helt dybt i øjnene, ikke? Ja. Og så var I solgt. Og så, ja, så var vi solgt. Og så begynder han så at pakke sit setup ud, som er sådan en... jeg kan huske, han brugte en Sony Vaio. Han havde sådan en PC, ja. Og sådan en underlig system, hvor han pakker der ud og sætter det til og sådan noget. Og Saki, han siger sådan... Oh, I'm an engineer if you need any assistance. Og så Teddy Riley, han kigger over på Saki og siger, I'm an engineer as well. Åh, det skulle han bare aldrig have sagt. Og så fortsætter han ligesom med at sætte det der system op, og så først spørger han spørger os først, om vi vil spille nogle ting. Jeg har også min laptop med og sætter den til, og altså, hvis jeg sidder sådan her med Teddy Riley, sådan en lige over for ham, to producerer, og så spiller jeg beats og tracks og demoer for ham, og han sidder og skriver noter på papiret og sådan noget. Og så efterfølgende, så han siger ikke så meget. Så vil han gerne spille noget sit bagefter. Mm. Og det er sådan et studie, hvor du ved, væggen hænger bygget ind i væggen, sådan nogle gigakaner-højtalere. Okay, ja. Og så begynder Teddy Riley bare at spille ting, ikke? Og selvfølgelig skruer han lidt mere op for sin ja, det skal jeg love dig for. Han spiller... Selvfølgelig. Der er ikke noget værre, end at være i et studio med artister, som skal spille deres musik, ikke? Og så skruer de ekstra op med vilje, fordi så tænker de, nu lyder det bedre, fordi der er skruet ekstra op. Det er faktisk et rigtig fucked up trick at gøre. Det virker. Ja. Det virker. Men så begynder han bare at spille. Han spiller nogle gange, medmindre det er rigtig trash. Ej, hvad sker der så? Han spiller, hvis man, altså man skal heller ikke skrue alt for højt op. Nej. Det kommer Teddy til at gøre. Ja. Nå, okay. Han spiller skruende højt, ikke? Og han spiller i lang tid. Altså, han spiller beats i... Han spiller rigtig lang tid. Jeg husker det som en time, hvor det bare var blødende højt hele tiden, ikke? Jeg var seriøst ved at sige noget sådan 3-4 gange. Nej. Og havde lyst til at gå ud, fordi det var så fucking højt. Altså, mine ører... Men det kan man jo ikke sige til Teddy Riley. Det kan man ikke sige til Teddy Riley. Man holder bare ud den time. Præcis. Ja. Og han blev seriøst ved. Altså, jeg tror, vi hørte 48 beats. Ja, det var helt sindssygt. Wow. Men sådan er det. Producer, de elsker at høre deres egne beats højt og spille dem for andre. Det er det bedste, en producer ved. Ja, det var lidt voldsomt, det der. Så til sidst, så er han så færdig, og vi snakker lidt, og så skal de ud og bowle ham og hans venner i Vegas. Altså, sådan, du ved, rigtig altså, bowling. Old school bowling. Ja. Valby Big Bowling. Ja. Ikke den i Valby. Nej, de så til Valby. Ja. Men hvad sker der så til sidst? Hvor dør den? Så stikker de af, så tager de ligesom afsted, og de siger, jamen lad os tage en session i morgen. Du ved, det var bare lige for at mødes og lige møde hinanden og lige spille nogle beats. Og så dagen efter, vi sover i Vegas og står op, så får vi at vide dagen efter, at Teddy Riley var nødt til at tage tilbage til L.A. for at færdiggøre en Maroon 5-plade. Og vi kom jo lige fra L.A., så han var desværre nødt til at aflyse sessionen. Sygt. Og så vi kørte hele vejen til Vegas, så han taget tilbage til L.A. Så kørte vi tilbage til L.A., og så skete der ikke mere. Nej, så døde den der. Så døde den der. Det er alligevel noget af en historie. Wow, jeg bliver sådan helt nostalgisk og sådan, det er fucking sygt. Der er jo ikke særlig mange, der ved det her, vel? Jeg tror ikke, vi har fortalt det så meget. Altså, folk, der er lidt ældre og hører, også bare folk, der er virkelig musikinteresserede, og hører den historie, som er okay, sygt, at musik kan travel så ting så langt. Men så vil jeg tage tilbage til et andet sted hurtigt, inden vi skal til at snakke om sexy, sindssyg album. Jeg vil rigtig gerne vide, om det her skøre album, vi skal til at lave, eller har lavet det. Jeg vil tage tilbage til den tid, hvor jeg virkelig finder ud af, at I er fucking store. Jeg er på Roskilde Festival, og så lige pludselig er jeg hele festivalen på vej over til en mindre scene. Og så er jeg sådan der, hvem er det, der spiller? Så det er Flæk. Ja, okay, men er det ikke dem, der... Så sådan her, den vibe her. Er det ikke dem, der laver vildt god musik på engelsk, men de fleste
danskere, der laver musik på engelsk urban, er jo bare sådan noget whack shit. Mm. Det var nogen, der prøver at være seje. Det var den vibe, jeg havde. Mm. Og så jeg bare husker sådan der, hvor jeg tænker sådan, ja, okay, fucking fed musik, I laver, men jeg vidste ikke, I var så store. Mm. Og det tror jeg fandme heller ikke Roskilde Festival vidste, fordi at det var noget med, at jer og Sivas eller sådan noget, havde de misfortolket fuldstændig. Jeg tror, det var Siva. Nej, det må være Noah Carter, tror jeg, eller sådan noget. Der var også noget med en af de navne, som også, hvor de havde lagt den på en scene. Og så var der bare for mange mennesker. De var faktisk blevet advaret med os. De var blevet advaret. Jamen, de insisterede på at holde fast, at vi skulle spille på den scene der. Okay. Fordi jeg kan bare huske, det var der, det gik op for mig. Bror, Flake, man. What the fuck? Jeg troede, Flake var sådan en lille hyggelig niche-ting, som folk, der virkelig kunne lide god musik, lyttede til og hyggede sig med det. Mm. Og så var jeg bare sådan lidt... Jeg kunne huske det, jeg så bare hele festivalen nærmest bare gik derover. Mm. Og så var der nogle andre, der optrådte, tror jeg, på samme tid, eller som bare slet ikke fik den samme, fordi I bare dræbte hele lortet, ikke? Og det var den dag, hvor det gik op for mig, okay, de her, man, fuck, hvor er de store. Hvordan var den dag? Fordi en ting er, at I har spillet på Orange Scene, og I har spillet Royal Arena. Men altså, jamen, det Orange Scene er jo selvfølgelig ikke det sygeste, man kan. Så tror jeg, som artist, er det ikke? Jo, det er den største scene, der findes i Skandinavien, Nordeuropa. Ja, men det er også bare, folk glemmer nogle gange, at Roskilde Festival er en af de største festival i verden. Ja, den er... Den i verden. Kæmpestor. Så, ja, jeg vil godt køre lidt rundt i det, men det den der dag der, hvad? Du rammer hovedet på sømmet. Det er helt klart, det er nok den vildeste dag i Flakes historie, fordi det også går op for os. Det går også op for jer den dag? Ja, vi bliver i hvert fald enormt overvældet over, okay, hvad sker der for, at der er så mange mennesker? Og dagene efter, der er hele tiden nye historier omkring den koncert, at der var for mange mennesker. Det er jo på Rising-scenen i opvarmningsdagene der, ikke? Og der var, der er ikke tal på, hvor mange der var, altså over 20.000 til en fucking opvarmningsdags koncert, ikke? Det er jo helt sindssygt. Så der er vi jo, altså, jeg kan stadig blive sådan helt lykkelig over at tænke over den der dag. Jeg bliver lykkelig på jeres vejen. Ja, men så samtidig, ikke? Så du, hvor dybt jeg lige trækker vejret her? Jeg gjorde sådan her. Hvorfor jeg gjorde det? Fordi Roskilde er aflyst. Ja, det er faktisk... Åh, min stemme, den knækkede også lige. Hvor man finder ud af, ikke, sådan, hvor syg en ting festivaler er. Mm-hmm. Du tænker på dengang, ikke? Jeg var jo sådan rigtig rod. Så når jeg hørte festival og Roskilde og sådan noget, så jeg glemte det, at jeg skal ikke ud og drikke øl med de der fucking hipster. Det var jo min tilgang til det jo. Jeg var jo bare ghettoboy jo. Mm. Så var sådan fjerde, jeg skal ikke ud og drikke fucking øl med de der hipster. Fuck det der shit. Det er bare sådan noget... Altså, jeg var bare chakal, ikke? Og jeg lover dig for, da jeg kom på Roskilde Festival første år, ikke? Det var første gang, jeg ægte følelsen af, okay, jeg kan være en del af samfundet. Jeg kan ægte sådan være sammen med etniske danskere, og jeg føler mig, at vi alle sammen, det er lige meget, hvad det er, musikken samler os alle sammen, alle er flinke, alle søde, fordi generelt, så har jeg det sådan lidt, så har jeg jo oplevet meget, at vi i Danmark er meget sådan kolde, og meget til os selv, og man skal lige have en øl, før man tør at åbne op, og sådan noget, og det har jo været et problem for mig, fordi der, hvor jeg er opvokset, og der, hvor mine forældre er fra, Balkan og sådan noget, der er man jo meget ud med følelserne og de ting, så Roskilde Festival for mig, og det var også derfor, jeg fik det sådan lidt. Og det må også være for jer, det her med alle fucking corona og alle de her ting er aflyst. Der har det sådan lidt, fuck mand, der finder man virkelig ud af sådan lidt, shit mand, musik og festival, det er noget af det smukkeste i livet. Helt vildt. Jeg har også fundet mig selv på festival. Ja. Især altså, specifikt Roskilde Festival. Ja. Det ændrede mit liv, at komme på Roskilde Festival. Så det var også derfor, at det var så betydningsfuldt, og stadig betyder så sygt meget, at vi opnåede det, at spille der, og der var så mange mennesker, der kom, og den hype, der var omkring det, det var jo en drøm, der gik i opfyldelse. Altså, virkelig, det var helt sindssygt. Det er ligesom de gode sange, ikke? Når man ikke forventer en skid, og det så bare eksploderer. Så det føles bedst, og det var lidt det, der kendetegnede den der dag der på Rising, fordi det var, det var en af opvarmningsdagene om mandagen, tror jeg. Fordi kvitterede jeg så også, kan man sige, med Orange Scene. Ja, fuldstændig, men altså... Men bare sådan det der med, der var ingen forventninger, og det, jeg kan huske, det regnede den dag. Ja, både og. Jeg vil sige, vi havde høje forventninger og fået en god tid. Ja. Så vi havde også den, jeg tror bare, vi blev, altså, det var ud over vores vildeste fantasi. Vi havde tænkt, vi må ikke skuffe
Nej, altså, vi, det er rigtigt. Altså, det er ikke, fordi vi ingen forventninger havde, men man kan sige, at vores forventninger var i hvert fald overhovedet ikke stemt overens med hvordan det så forløste sig. Men jeg kan huske, det regnede, og jeg var sådan, jeg ved, hvor mange der kommer, og så klarede det op lige, inden vi skulle på, og så da vi kom ud på scenen, der var jo bare, altså, der var folk så langt, man kunne se, ikke? Det var helt crazy. Mm. Og det er jo bare de bedste, ligesom de bedste fester, det er også det, hvor man ikke, det er for nytårsaften tit skuffer, ikke? Fordi du har for mange forventninger til den, ikke? Altså. Det har jeg skrevet en lang Instagram-tekst om nytårsaften. Jeg skal sende den til jer på et tidspunkt. Det er en af mine mest likede posts nogensinde. Var sådan, den skal jeg lige sende til jer. Det er også, der er mange, der faktisk den dag i dag, hver gang det nytår, så sender de den der til mig, og så siger de, den her post, du lavede dengang, det er den vildeste. Det er sådan noget, den handler om, at man ikke skal sætte forventninger for højt, fordi så ender man kun med at blive skuffet. Mm. Så hvis du sætter dine forventninger lav generelt, også når du skal på ferie, så får du en federe ferie. Fordi hvis du, dit kriterie er, at du skal have femstjernet og alle de der ting og sådan noget, så hvis du kommer derover og får din femstjernet, så er det bare normalt. Men hvis dine kriterier lavere... Lifehack, altså. Ja, det er sådan lidt... Det er meget psykologisk klogt, du ved, ikke? 100%. Jeg vil bare ønske, at jeg kunne overføre det til fodbold, fordi det er en af grundene til, at jeg bliver meget sur, fordi jeg har for høje forventninger om, det pivringspiller, jeg er, mand. Hvad hedder det? Guys, jeg skal til at spille et nummer, men lige inden jeg spiller nummer, og når jeg har spillet det her nummer, så vil jeg rigtig gerne tale om album. Men inden det her nummer, og hvorfor jeg også tager nummer med, så er der noget med, der er en stripper fra Moldova. Hvad er det for noget? Åh, okay, klart. Den må du tage. Hvad sker der her? Det kan jeg godt lige... Vi har en sang, der hedder... Vi har en sang, der hedder Moldavia. Moldavia. Og det er fordi, at vi var stripper? Vi var i... Wow. Syg movie. Jo, Paris. Jeg var i Paris med Jukes i 10 dage, 12 dage, for at lave tracks. Og så kommer Klam Fyr ned og besøger os i Paris. Han er der nede et par dage. Og vi laver bare musik og går ud og sådan noget, og så er vi på stripklub en aften. Og så efterfølgende skal jeg lave et beat, og så siger jeg bare ud i rummet, hvad skal jeg kalde det her beat? Og så Klam Fyr, han siger, kald det Moldavian, siger han så. Hvorfor det er sådan noget? Nå, men hende der stripperen, for jeg går over for Moldavian, siger han så. Og så siger jeg, okay, klar. Så kalder jeg det Moldavian beatet. Og laver det der beat. Og de Klamfører Jukes, de skriver nogle ting og sådan noget. Og vi havde et lille setup med og sådan noget. Og det bliver bare en demo. Det bliver ikke noget, som... Vi får ikke lavet en færdig sang. Og så senere, noget tid efter, tilbage i København, så har jeg bare det der beat, som jeg bliver ved med sådan at gå tilbage til det. Og jeg synes, det kan noget, det der beat der. Spiller det også bare nede i studiet for Mads, og jeg kunne spille det for faktisk efter, ret tæt på, vi lukker Slush House-pladen, spiller jeg beatet for... Men du producerer det ikke i sådan en stripklub-vibe om i hovedet, hvad? Eller sådan, i USA bliver du lavet musik... På klubben. Som skal spilles i en stripklub. Og hvis din shit boomer på stripklub, så boomer det. Altså, der er nogen, der specifikt laver det. Også teksterne, sådan, så det passer. Fordi det er åbenbart, de der stripklubber, det er der meget musik bliver, for eksempel i ATL, er der meget musik, der bliver breaket igennem stripklubber. Ja. Før radio total. Og alle de der ting. Jeg læste et interview med Roots en gang. Der er en af deres plader, de lavede, hvor de nærmest lavede et studie i en stripklub med poles og sådan noget, bare for at komme ind i den der vibe der. Altså, det er meget atypisk Roots, men det var også... Ja. Men anyways... spiller det der beat i studiet for Mads og for Saki, også vores A&R. Og jeg kan bare huske, Saki, han bare er beatet. Der er ikke noget vokal på. Så siger han sådan, det er den næste single, det er den næste single. Inden der kommer vokal på. Og så er det bare sådan til Mads og Gisli, lav det der nu, og sådan noget. Okay. Helt op at køre over beatet. Men det var sygt, at den hedder det på grund af min stream. Ja, men det er også fordi, min beat har altid en arbejdstitel. Jeg kalder den jo, fordi inden der kommer en sang på og noget tekst på, så skal det jo hedde et eller andet. Præcis, så du kan huske det. Og så da vi ligesom skulle færdiggøre pladen, så Mads var bare sådan, og Gisli sådan, skal vi bare kalde det Moldavia, altså bare sådan... Men altså, I har jo også nogle hjernedøde, hvad hedder sådan noget, titler på jeres musik, også det nye album, hedder det Skørste og sådan noget, sådan, hvordan, altså, er det bare noget, I bare kommer på? Altså, det er noget, det, jeg synes, der gør jeres ting unik. Jeg kan rigtig godt lide, når artister har sangtitler, der er anderledes. Altså, det er sådan en vibe. Jeg tror, vi går op i det helt fra til at kalde beatsene noget. Altså, give dem noget kærlighed. Mm. Altså, kalde dem nogle navne. Mm. Nogle, som man... Tit så er det bare sådan, det her nummer hedder det her. Altså, og nogle gange så, som for eksempel med Moldavia, der hedder det som beatet hed, fordi det er den sang, det er.
Og ja, jeg tror, det kommer også fra sådan noget der med at give hinanden øgenavne. Altså, det har jeg også altid gjort i hele mit liv. Det er grineren at finde på gode øgenavne til hinanden. Hvad er dit øgenavn? Hvad for nogle øgenavne har du? Jamen, jeg... Iver selvfølgelig. Iver. Majbu. Majbu. Ja. Hvorfor? Det er mit norske alias. Jeg hedder Majbu Iversen. Ja. Spiller spids på det norske landslaget, ja. Majbu. Det er fucking sjovt. Men, wow, men det kan godt sidestilles ja. med sådan noget der. Ej, jeg synes, det er en vibe, 100%. Totalt. Altså, vi går meget op i det. Det er også med til at... Det er også noget af det fedeste ved jeres ting. Det er det her univers, man kommer ind i, ikke? Det kunne også huske, at I lavede et interview, hvor I sagde et eller andet med, at vi gider ikke være kedelige. Vi er okay med at være underlige og alt det der, ikke? Og det er fantastisk. Brejner. Jeg skal til at spille et nummer. Mm-hmm. Og det håber jeg, I kender. Jeg håber i hvert fald, I kender ham. Det er mere til dig. Hvad hedder det, Jonathan? Han er jo nemlig producer og sanger og sangskriver. Og, Ryan Leslie? Nej, du er klar. Ryan Leslie har jeg faktisk interviewet. Er det rigtigt? Han var et fandme underlig interview, men han havde lukket øjnene under solbriller, imens han snakkede. Det var rigtig underligt. Nå. Jeg har taget ham med som sagt en producer, sangskriver og sanger, som var super stor i som jeg sagde tidligere, rigtig dårlig til årstal. Men han var super stor i 2007 og fremad nogle par år. Har produceret, lad mig se om du kan gætte hvem det er faktisk, ikke? Han har produceret Dream? Umbrella, ja, du har sagt det. Ja, jeg tænkte også på Dream. Han har produceret Umbrella, Single Ladies, han har produceret Bad, han har produceret nogle helt vilde syge ting. Han har produceret for Beyoncé, for meget sjovt, han havde en... For Mariah Carey, Baby, Justin Bieber, alt muligt. Ja. Ja. Det er fedt, at I bare gætter det. Mm. Og det leder mig ind til noget. Fordi at, da jeg lytter til jeres nye album, så hører jeg sådan nogle helt syge, også bare nogle af de gamle ting, men især det nye album, hører sådan nogle helt, især det første nummer, hører sådan nogle helt syge produktioner. Underlige sammensætninger, nye klokkelyde, sådan koklokker, whatever. Jeg hører sådan noget futuristic, jeg hører noget... Og det var det, der var med The Dream, da han kom frem. Når du hører en The Dream-produktion, den der... Så vidste man bare, okay, det er The Dream, der har produceret det. Og han, fra 2007 frem lidt, han var jo den største producer. Altså, det var sådan... Tingene skal bare lyde som The Dreams produktioner. Ja, men det er faktisk grineren, sorry, men ja, han har også en, ikke kun i hans produktioner, men han har også en signatur i hans writing. Writing, ja. For eksempel på Umbrella, det der gentagelser. Det er hans ting. Det er hans ting. Så du kan høre det, ham, der har skrevet det. Så når han skriver for andre, så lister han også lige en lille tag ind, så du kan genkende det. Det er rigtigt, det har faktisk helt glemt. Og det er The Dream. Også, hvad hedder det, den der Stim Roll-sang, Chris Brown. Jeg ved godt, hvad fanden du snakker om. Den har han også produceret. Den har han også lavet. Ja, jeg ved godt, hvad fanden du taler om. Jeg kan ikke lige huske det lige nu. Nej. Men prøv at høre, da jeg sad og lyttede til det album, så var jeg sådan der, The Dream, han kom op. Og så begyndte jeg at lytte til The Dream i morges. Jeg stod rigtig tidligt op i morges for lige at putte det sidste research på og lige lytte. Jeg fik jo først albumet her i går eller sådan noget. Okay. Så det var, jeg lyttede til albumet, og så lyttede til det i morges, og så kom The Dream. Ja. Og The Dreams produktioner, som vi lige har snakket om, meget specielle, meget futuristic, når man tænker på, at det allerede var tilbage i 2007. Det kunne lyde som noget, som blev produceret nu, eller om 10 år, eller et eller andet. Har I lyttet meget til The Dream? Ja. Jeg lyttede meget til min periode. Ja, selvfølgelig. Dengang, hvor han kom frem. Varme. Jeg har faktisk den grineren, jeg læste en gang, at han havde reached ud til Kanye på et tidspunkt, og spurgt, om de skulle lave et projekt sammen. Og så havde Kanye sagt til ham, at... men du skal lige... You need to get your fame game up. Altså, han skulle, altså Kanye havde sagt, at lige først skulle have sit fame game up. Så begyndte han sikkert at lave selv. Det var flabet sagt. Ja, det var typisk Kanye. Grunden til, at jeg søgte at tage nummer med, det er to grunde. Tre grunde, er I klar? Mm-hmm. Et, fordi at jeg synes, det kunne være interessant for jer. Ikke, nu har jeg jo lige lavet det her album, men gå tilbage og høre en masse The Dream, fordi jeg kan se nogle ligheder i de produktioner, du laver, og det han har lavet dengang. Okay, griner. Bare for inspiration. 100. Ja, man hører noget The Fucking Dream, altså.
Det er for sygt. Altså, der er mange, der ikke ved, men det er også bare hans egne ting. Hate og Love, alle de der tre Love-albums. Bro, der er mange, der ikke har lyttet til The Dream. Men det er også sjovt. Det er, men der er mange, der har lyttet til det, uden at vide, at det er The Dream. Også rigtigt, men det er måske mere de sange, han har skrevet for andre. Ja, ja, der har alle har jo lyttet til ham. Men det er sjovt med de der sangskriver, som har langt mere succes, når de skriver for andre. End, altså, ligesom Party Next Door. Ligesom, eller Taylor Parks, for eksempel. Ikke? Altså, det er en, der har skrevet East Side med Halsey og Khalid. Hun har skrevet de største hits i 19. Hun spillede på Idealbar her for et par måneder siden, lige før corona. Tænker jeg var sent på Idealbar, og hun har bare skrevet verdens hit. Altså, det er også Du ved. Ja. Men det er sygt. Men der kom du til at lige røbe, hvad for et nummer, jeg havde taget med. Purple Kisses. Du har lige røbet, hvad for et nummer, jeg har taget med. Godt at høre. Jeg har taget Falsetto med. Stærk nummer. Og hvorfor? Dejligt. Fordi på jeres nye album, der er der en pigestemme på. Ja. Mm-hmm. Og jeg begynder at tænke, der bliver sunget meget i falsetto nogle gange, og du begynder at eksperimentere med din stemme. Mm. Fordi jeg har fundet ud af, at det er noget med, at det er dig, der åbenbart er Mercedes. Mercedes. The Virus. Hvor er det, han? Men det er jo jeres gode folk, der har fortalt mig det. Ja. Og når jeg sidder og lytter til det, så bliver jeg sådan lidt, jeg har brug for at spille The Dream, falsetto, fordi han synger falsetto, og den hedder falsetto, og produktionerne er futuristiske og underlige. Så det var det nummer, som for mig er et flake-nummer, bare fra en anden artist. Jamen, skal vi lige spille det, og så håber jeg, at de der inkarnerede Flake-fans sidder derhjemme og tænker, wow, hvor er det sygt fundet, det der nummer, du tit dog. Fordi at de lytter jo stadig med, selvom vi er langt inde i podcasten. Ikke? Mm-hmm. Er I klar? Yes, totalt klar. Det er for sygt, Mads, at du bare gætter af alle sange, han har lavet, at det er falsetto, jeg har med. Og du har ikke engang kigget på min bærbar, for du kan ikke se den herfra. men jeg har jo taget det med, fordi at, der bliver sunget i nogle helt syge toner, ligesom han gør i den her sang, som man ligesom kalder falsetto. Ja. Kender du det? Produktionen, falsetto, det nye album, jeres lyd, det der lidt undervurderet musik, og jeg følte det her, det var nummer. Helt sikkert, jamen, det du har ramt. Jeg kan mærke på jer, rigtigt. Ikke for at putte ord i jeres mund, men jeg kan mærke på, at jeg ramt plet. Det må man sige. Altså. Yes, man. Det er vigtigt for mig, at alle afsnit, jeg laver, rammer jeg plet på en eller anden måde. Enten spiller artistens eget yndlingsnummer, uden jeg vidste. Yes. Fordi, du ved, eller spiller et eller andet, hvor du sådan, gennemtænkt. Falsetto er helt klart en af mine yndlings The Dream-nummer. Det er også bare fantastisk. Purple Kisses også. Og ja, altså, bare en dejligt lige at... Vi får lov at snakke lidt om The Dream. Ja, altså. Han er også for vild. Men jeg synes virkelig, I skulle gå ind og lytte til de gamle ting, selvom I kender det, hvis I nu skal i aspirationsmål til et nyt album. Mm-hmm. Fordi jeg tror, det kan noget. Den der futuristic, lidt underlige lyd. Og... Helt bestemt. Altid godt at gå tilbage til The Dream. Altid. Ja. guys, jeg skal faktisk også bede om den der ting. Sorry. Det er corona times. Yes. Husk at spritte hænderne derhjemme, gutter. Vask hænder og gå i bad 4 gange om dagen. Det er meget vigtigt. Ellers får I virus. Men Mercedes the Virus. Det er sygt, ikke? Det kommer. Hvis I har kaldt den corona, ikke? Så er I røget i spjældet. Det kan jeg godt lukke. Jeg siger til jer, I havde røget i fængsel, fordi så havde I vidst noget. Så havde I vidst noget, som ingen andre ved. Corona device. Ej, Mercedes the Virus. Befolkningen vil jo gerne vide, hvem det er. Jeg røbte... Du har røbet. Jeg røbede lige noget før. Omkring, at det faktisk er dig, Mads. Ja, det gjorde du. Fuck, hvad sygt. Det er jo første gang, I faktisk offentliggør det. Men det er første gang, vi snakker om det. Ja. Det er det faktisk. Wow. Og uden at skulle være helt hemmelighedsfuld. Er det ikke dejligt følelse? Indtil nu har vi jo altid skulle fyre sådan noget af. Sådan noget med, hvem er det? Og sådan, jamen, det var en, vi stødte på i LA. I LA. Har vi før sagt. For ligesom ikke at lyve, men heller ikke at sige det. Sige det helt rigtigt, ikke? Det må have været en syg følelse at bare altså og ikke kunne fortælle, at det faktisk er mig. Ja, det har været lidt mærkeligt, men det er altså grunden til, at vi siger det med LA er også fordi, at det var der, hvor vi ligesom fandt den her lyd her. Så vi mødte, kan man sige, den her karakter Mercedes i LA. Kan det passe, det var noget med, at I sad og legede med nogle ting, og så kom det til at pitche hans stemme helt lys, og så sad han og hoppede op af stolen og var sådan, hallo, hvad fuck er det der?
Er det det, der sker? Ja, kan I lige fortælle mig lidt om, hvordan den idé opstår? Fordi når jeg læser om det og finder ud af det, og sådan noget, så det er der, det gjorde op for mig, I er geniale. Fordi alle andre har jo bare grint af det og gået videre. Mm. Det er jo sket mange gange for folk. Ja, men I har virkelig taget den der idé, og så lavet den hemmelighedsfuld. Og det er også noget, jeg vil snakke om med en ny måde at skrive på, også, og sådan noget, men det tager vi lidt længere hen. Men kan I fortælle mig lidt sådan, processen i det, og hvordan det sker? Og jeg tror meget, det der med, at gode, geniale ting, altså, jeg synes, det var, altså, geniale ting opstår tit ved tilfældigheder, eller gode ting, kan man sige, ikke? Og det var også tilfældet her, at der er mange folk, der pitcher stemmer op. Det er jo meget normalt at gøre nu om dagen, kan man sige, ikke? Og der er masser af forskellige plugins, programmer, der kan det der. Men lige i den her situation, der er det fordi, jeg sidder ved computeren og sidder og pitcher en vokal op, som er relativt dybt sunget. Altså, måske i virkeligheden ved et uheld, at det er den vokal, jeg gør det med, men det er en dyb vokal, som jeg pitcher en hel oktav op. Og så Mads reagerer på det ret kraftigt, fordi at det lyder... Det, der er lidt specielt ved det, er, at det lyder ikke som en pitchet stemme. Det lyder som et... som et rigtigt menneske. Altså, det lyder som en kvinde. Altså, hvem er det der, du ved? Det er Mercedes the Virus. Ja, det er meget på grund af Mads' reaktion, at jeg også er sådan, nå ja, det lyder sgu da ret svedigt, og sådan. Det første, jeg siger nærmest er, hvad vil den kvindelige udgave af Mads være, hvis det skulle være et kvindeligt navn, og så Mercedes, og så flækker vi og griner over det. det er lige der, at det bare sådan en joke på en eller anden måde, men du går rigtig meget amok over, der begynder så at tegne Mercedes-logo og sådan noget, og hopper i sofaen og sådan noget, så vi får ret optur over det lige i den situation der. Mm-hmm. Det er sådan, det opstår, kan man sige, ved sådan et tilfælde, et lykketræf. Mm. Wow. Og det var faktisk, det var på den sang, der hedder Baby Steps, hvor vi var i gang med at lave den. Vi er taget til LA for at starte på ny plade. Jonathan har været derovre i 2-3 måneder. Næsten. Ja. Ved I på det tidspunkt, hvad for en vibe albumet skal have, eller vi noget? Så faktisk ideen vi til albumet open, kommer der? Helt open mode. Altså, vi skal bare finde på ting. Så det er en af de fedeste ting ved at lave musik, det er bare at være sådan helt sådan, vi må gøre lige, hvad vi vil. Start from scratch. Fuldstændig. Wow. Hvad ville jeg ønske, at kunne sidde i sådan en situation? Ja, det er en af de ideer, I er privilegeret til. Det må man sige. Ja. Det er et kæmpe privilegium. Ja. Vi nyder ligesom at se hinanden. Vi har været væk fra hinanden i 2-3 måneder. Det havde vi ikke været på det tidspunkt i flere år. Så vi havde savnet hinanden, og du ved, det der med at lave musik sammen igen var bare sygt fedt. Så vi er godt kørende. Vi har det godt. Og vi er i studiet. Laver det her nummer, et af de første numre, vi ligesom laver igen efter lidt pause. Har lavet nogle melodier, men leder efter et eller andet mere. Så den her melodi, som ender med at blive pitchet op, det er faktisk en, som vi undervejs i sangskrivningen lige havde sådan lagt lidt til side, sådan, den er den helt eller andet. Jonathan hiver den så bare tilfældigt frem, sådan, lad mig lige prøve at lave noget ved det her. Vi snakker om, lad os lige prøve at måske give en af melodierne en eller anden effekt, eller et eller andet. Og så kommer han forbi det her, sådan, og jeg sidder der og tænker sådan, okay, jeg bliver bare ramt af et eller andet. Hvad er det? Hvad sker der her? Mm. Og så går du faktisk videre, og så siger sådan, nej, gå lige tilbage. Hvad fuck var det der? Og så hører vi det bare om og om igen, og får bare optur over, at det ikke lyder som mig. Altså, hvem er det der? Mm. Altså, er det mig, der synger det der? Det kan ikke være rigtigt. Altså, og så tror jeg bare, jeg bliver sådan grebet af, okay, det her, det bliver vi nødt til at forfølge. Det er jo en mulighed, det er et nyt hjørne af os selv, som vi ikke har afsøgt endnu. Og på det her tidspunkt, du ved, efter 2 album, så leder man også lidt, okay, hvordan kan man skabe noget nyt? Det gjorde vi i hvert fald. Så det var i hvert fald helt sikkert en ting, hvor vi tænkte, sådan, det her, det har vi ikke gjort før. Altså. Ved I egentlig, om der er nogen i verden, der har gjort det før? Der er jo, altså alter egoer er jo blevet, har der jo været før, kan man sige. Men jeg ved ikke, om jeg tror ikke, der er nogen, der har lavet en, på den måde, en,
en pitchede en stemme, og så lavede et alter ego. Jeg ved, og så lavede det til en kvinde. Nej, altså Prince han havde sådan et alter ego, hvor han tog helt... Altså dengang, der havde man jo ikke den samme teknologi. Mm. Han tog hele sangen og satte båndet, som den var indspillet på, op i tempo. Mm. Så hans stemme blev en lille smule lysere. Men der var det ikke, altså der var ikke nogen tvivl om det var ham, kan man sige. Og det er ligesom Kendrick, der går ind og siger, nu er Kung Fu Kenny, hvor han begynder at gå helt amok og sådan. Men der ved man jo godt, okay, det er Kendrick Lamar, det er bare en anden. Der er også nogle, Nicki Minaj går jo også nogle gange ind og bliver til sådan et lidt monsteragtigt på Monster for eksempel. Og jeg føler bare ikke, jeg har ikke hørt om den der med at først og fremmest pisse til en anden køn og det var være for hemmelighedsfuld omkring det. Det er genialt. Det er... Tak. Vi havde også optur over den del af det, som er sådan, okay, vi laver en duet med os selv. Med os selv, det er deep shit. Er det ikke også sygt spændende lige pludselig at få lov at skrive fra en andens perspektiv? Og er det ikke også svært? Jo, det er begge dele, det er fuldkommen rigtigt. Altså, men det fandt vi jo også ud af, da vi ligesom dykkede ned i den her måde at prøve at skabe noget på, når vi skriver normalt, så skriver vi ud fra tanker, og tanker kan jo være fra alle mulige steder fra. Nogle gange skriver jeg også for mine venner, eller for en historie, jeg har hørt fra ven eller familiemedlem, eller en historie, jeg har hørt i nyhederne, eller jeg bare er stumplet over. Ikke? Men det her var ligesom et forsøg på at skabe en decideret karakter, og en karakter, som jeg ligesom skulle interagere med og snakke med. Og skabe den her karakter har været en syg rejse, fordi det har været meget med udgangspunkt i noget, der fandtes i mig selv, men som jeg havde svært ved at udtrykke med min egen stemme, og dykke ned i og skabe sådan en dialog, indre dialog med mig selv. Jonathan har også været med til at skrive det, altså ligesom at snakke om de her ting. Det har været et sygt outlet at give sig selv. Også en af grundene til, at vi blev nødt til at gøre det. For at udfordre sig selv også. For at udfordre sig selv, men også for det er netop, man lever. For muligheden for at sige tingene på andre måder. Altså for muligheden for at svine sig selv til. Der er sådan et nummer på pladen, hvor at jeg bare sviner mig selv. Det var fantastisk at indspille. Og skrive det. Bare hvad er det for et nummer? Jamen, det hedder Breathe. Okay. Hvor det ligesom bare er en lang salve, hvor jeg bare sådan sviner mig selv. Og for mine dårlige sider. Det er... Var det ikke forfriskende? Jo, det var terapeutisk. Jo, er det ikke det, hedder? Jo, fuldstændig. Nogle gange det tror jeg også. Fucker de der ord op. Jeg vil også sige, det var terapeutisk. Ja, det har ligesom været at være psykolog og få det ud, sådan der, få det virkelig ud. Præcis. Det er også meget grinerende, fordi det der med at skrive duetter på den der måde, det der er ikke så mange, der gør mere. Altså, jeg føler, det er meget sådan en... Det er meget sådan 90'er ting, det der med sådan at der nærmest er sådan et rollespil på en eller anden måde, og man taler til hinanden i en dialog på den der måde. Det synes jeg ikke, der er så mange, der gør mere, så det er også sådan en ting, som vi på en eller anden måde bringer tilbage på det her, ligesom at have de der sådan dialoger. Glæder mig til at lytte til det ordentligt, som sagde, jeg kunne lytte sådan tre gange, og jeg hader bare folk. Generelt, jeg synes noget som anmeldelser er en underlig ting. Du ved, sådan, så er der en eller anden, der lytter til et album tre gange, og så giver han den nogle stjerner, og så du ved, whatever, altså hvad rager det mig? Det er en persons mening. Det er en persons mening, du ved, sådan, okay, hvad så hvis han ikke lider? Altså okay, du ved, ja. Anmeldelser, det er derfor, jeg faktisk aldrig har lavet anmeldelser. Ja. Dengang jeg havde blog og sådan noget. Jeg lavede aldrig anmeldelser. Nej. Jeg lavede kun interviews. Hvis jeg siger, Aliens Need Love 2, hvad siger jeg så? Godt nummer. Siger jeg rigtig godt nummer. Det siger jeg også. Men hvad siger jeg? Hvad siger I ellers? Jamen, så tror jeg, at det er et nummer, som er en helt ny udgave af Flake. Altså, wow, noget, det er godt. Det var det første nummer, som... Okay, fedt. Du ved, når jeg streamede det, ikke, så var jeg sådan, wow, der sker noget her. Fedt. Ja. Jamen altså... Det er også et dejligt nummer. Det kan vi godt lide. Vi kæmpede lidt med det. Det er faktisk det startede med, at jeg skrev det sammen med en, der hedder August, som synger i den gruppe, der hedder Soon, som er to gutter fra Aarhus, som har haft studie nede, hvor vi har studie. Først og fremmest bare nogle dejlige
nogle dejlige drenge. Altså, nogen, som vi bondede med på et, ja, menneskeligt plan. Og vi mødtes bare en dag, sad nede i, faktisk nede i deres lille, sådan lille rum, og sad der og hyggede og bare skrev en sang. Spillede for Jonathan. Jonathan lavede en produktion på det. Det var fedt, men vi havde det sådan... Jeg havde det sådan, det er som om, der er noget i det her, som ikke bliver forløst helt. Mm. Og vi skrev det bare på en guitar. August spillede guitar, og det var bare sådan, at vi skrev det faktisk, han har sådan et, jeg kan ikke huske, hvad det hedder, men en eller anden, som kan lave sådan lidt autotune på. Det vi brugte autotune til at skrive det, men på en anden måde, end vi har gjort før. Ikke sådan studieagtigt, men ud af en monitor. Okay. Altså, så det blev sådan lidt øvelokale-agtigt, men med autotune. Så det var sådan, det havde sådan en syret vibe af sådan en lidt skrællet guitar, og så en autotune ud af en monitor. Altså, det var nogle ting, der ikke gav mening, der fik det til at give mening. Og den vibe havde jeg da sådan lidt, den manglede lidt, når vi prøvede at lave en mere produceret studieversion af det. Så lad os prøve at gå tilbage til den der guitar der. Den er også varm, den der guitar. Ja, den er rigtig varm. Ja. Og så hævde vi så Lasse ind, som spiller med os live, bare gav ham en nylon-guitar i hånden. Og så er faktisk ideen med at sætte en mikrofon, to mikrofoner i to rum, og bare sådan, lad det være benspændet for sangen. Lad os prøve at indspille den, hvor vi sætter en mikrofon i det ene rum, og en mikrofon i det andet rum. Og så sidder Mads og synger i det ene rum, og Lasse spiller på sådan en rigtig spansk nylon-guitar i det andet rum. Dybt. Så det var sådan der, vi endte med at lave tracket. Sådan helt... Det er jo ikke normalt, du gør sådan her. Nej, vi har aldrig gjort det før, så det fik sådan en... Og det var sjovt, det var nemlig et track, som vi sådan lidt faktisk var ved at sortere fra, altså ud af pladen. Men så den her version, da vi så havde lavet den, så fik den noget magi, ikke? Og så addede vi så elementer fra den produktion, den tidligere produktion, dem addede vi så til den her version af nummeret, ikke? Okay. Efterfølgende. Sådan er det tit med... Eller, nogle sange, de bliver bare lavet sådan hurtigt, og andre, de skal igennem tusindvis af versioner, ikke? Oceanbanen. Ja, og så den handler om at skride og flytte til månen. Ja, jamen, det fordi det. Man ikke, man aliens ikke kan holde need love too, ikke? At bo her. Ja. Der må være nogen ude i rummet, der har brug for kærlighed også, så lad mig tage det ud. Hvad med albumets titel? Hvad er det? Altså, hvad er det for en movie? Tidøjs. Hvad? Tidøjs. Ja, det er forkortelsen af The Illegal Download of Your Soul. Of Your Soul, ja. Så tænkte vi, Tidøjs, det er lidt mere mundret. Ja. Men sådan, hvad er det for en vibe? Jamen altså... Altså titelnummeret, tænker du, eller bare sådan, ja, titlen? Ja, og titlen. Hvordan passer det til albumet, og du ved, altså, hvor synergien er den, ikke? Jeg synes, der er sådan en tematik på pladen, som er sådan lidt cyber på en eller anden måde, ikke? Også i kraft af den her Mercedes-vokal, som jo på en eller anden måde er sådan et maskinelt alter ego. Det er jo en... Så på en eller anden måde gav det mening og så skrive ud for den der terminologi med sådan, sådan et computer-univers. Ligesom hvis det var en movie, så var det en science fiction-movie. Ja, movie, præcis. Ved, ikke? Det altså, tænker jeg, ikke? Ja, så det er ligesom... Star Wars, ja. Ja, præcis. Så det er ligesom gennemsyret. Star Wars på album. Ja. Nej. Jeg tror, det har det sådan med... Altså, vi har ikke lavet konceptplader før på den måde. Der. Og jeg synes, koncepter er svedige, men koncepterne må ikke blive... Det er musikken først, hvis du forstår, hvad jeg mener. Forstår, altså, det skal ikke være konceptet for alt i verden. Du, det vil, nej, det vil, nej, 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 nej. Sådan. Selvom Good Kid, Mad City var rimelig god. Altså, når man tænker på konceptet og hele. Det er sygt faktisk, at Suspect eller du ved, har været med på et af de bedste numre på albumet, faktisk. Mm. Nå, men det er en anden side at snakke. Ja. Det var noget, jeg kom i sammen. Det var fucking sygt. Hvad hedder det? Hvad kan det her? Hvad kan det her album? Hvad er det for et album? Forklar det med nogle gode ord. Jamen altså, titlen, synes jeg, forklarer albumet ret godt. Det handler om at være kommet til at downloade en anden persons sjæl ulovligt ind i dig selv. Okay. Altså, og ligesom når du downloader film ulovligt, på diverse tjenester, i hvert fald gjorde
i sin tid. Ja, ikke det der Zorna-film og sådan noget, hvad? Hvad for noget? Zorna? Ja. I stedet for PA, ikke? Du ved. Det er ikke de der film, du har downloadet, vel? De er vel iblandt, tænker jeg. Altså, hvem har ikke gjort det? Lige fået, det godt være, du var måske lige fået sætte rommer fra kammeraterne. Det kan godt være, nogle af de der Zorna var med til at inspirere albumet. Ja. Ulovlige Zorna-download. Det har det helt sikkert. Nej, og de laver virus på din computer. Præcis. Ikke? Altså, han har spillet den meget af ved at være single herovre. Jeg har fundet ud af det, men det var sådan, han fandt på albumet. Ej, jeg tager fisk på det. Jamen, jeg driller lidt. Det er okay. Selvfølgelig. Nej. Men så du downloader ligesom den her ulovlige version af en anden menneskes sjæl på en ja, måde. Ja, præcis. Og så bliver man inficeret. Altså, man kan også sige, kærlighed er ligesom udgangspunktet i, og vi har bare givet kærlighed et andet navn og kaldt det for en virus. Altså, kærlighed føles rigtig godt, men den kan også føles fucking nederen. Altså, og give dig virus for livet, ikke? Bro. Når det er godt, så er det det bedste i verden. Når det er dårligt, så er det faktisk det dårligste i verden. Præcis, der er ikke nogen værre følelse, end når det går dårligt med kærlighed. Nej. Altså, det er sådan der, man føler, man dør. Det er det. Altså, er ligesom det, I alle sammen bruger, det er alle bruger. Det er det. Vi kalder hende også derfor the good-hearted virus. Okay. Ligesom for at få det der paradoxale med ind i det. Altså, det kan både være godt, men det kan også være, det kan føles som en infektion, som noget, man ikke kan slippe af, men det kan også føles rart at være inficeret af det her, ikke? Mm, præcis. Præcis. Jeg glæder mig virkelig til, at folk skal lytte til det, og jeg selv skal bange det lidt mere. Nu er jeg heldig, at jeg kan hoppe ind og lige lytte til det igen. Ordentligt. Ja. Det vil jeg faktisk bruge meget dagen på. Men guys, er det ikke en skør tid at sætte musik ud i? Det er det. Jo, nu er fordi I kan ikke helt vildt turnere på den med det samme, og hvem siger, hvornår åbner det op igen, og er det ikke ret modigt, har I overvejet at vente, altså sådan, hvad fuck, mand? Jeg vil sige, altså det er virkelig noget, man går og er i tvivl om undervejs, og jeg vil da også ærligt sige, jeg har da også tænkt nogle gange, burde man vente med at udgive det, burde man vente til det her overstået med at udgive det? Bare spørg, hvordan folk skal konsume det. Altså, så skal de konsume det derhjemme. Men, du kan ikke konsume det til en lille... Nej. Altså, det er lige pludselig, det er en helt anden konsumerfølelse. Ja. Jamen, det er rigtigt. Jeg tror, vi har tænkt sådan lidt stick to the script på en eller anden måde. Altså, vi kaldte hende Mercedes the Virus lang tid før det her coronavirus fandtes, og vi havde sat en release-dato lang tid før det her corona startede, og vi i virkeligheden har vi jo bare holdt os til planen, og så selvfølgelig ændret det. Der er nogle ting, man ikke kan holde sig til, kan man sige. Ikke? Vi kan ikke spille koncerter, der er en masse ting, vi ikke kan kunne, og så har vi måtte finde andre måder at gøre det på. Men man kan lave nogle... I kunne være faktisk ikke... Bare lige en idé, jeg sikkert tænkte over, men I kunne være... Fordi det er meget virtuelt, jeres lyd er virtuelt, jeres album og det der download, alt det der. I kunne være de første sådan i Danmark, som lavede de bedste live-produktioner af live-koncerter, hvor vi snakker, ligesom at du laver en god produktion, i virkeligheden, så laver en syg produktion online. Mm-hmm. Altså i de første, der bruger visuals, laver en historie, film, fortælling, et eller andet. Jeg vil gerne være med til at producere det, hvis det er. Ja. Jeg mener, jeg har jo produktionsselskab. Ja. Så hvis I er friske på det, og sådan noget, jeg kan få de vildeste mennesker på. Nu er bare en, jeg ved sygt, jeg sælger mig selv i en podcast. Nej, men det, jeg er jo idémand, jo. Ja. Men jeg gør det jo bare for jeres skyld. Jeg sidder bare og tænker, I kunne da være nogle af de første, der gjorde rigtigt. Det. Fuldstændig. Altså, der er også det her ved det. Vi ved ikke, hvornår det åbner op. Nej, det er det. Så man kan lige så godt, bare bruge det. Ja, og sige, lad det her album, som alligevel er, du ved, på den her måde, og du ved, den her verden og sådan noget. Præcis. Wow, men også bare, jeg tænkte mere på tiden. Ja, altså, bruge ja. Den, det, som det presser os ud i, og tænke på den måde. Og så ligesom prøve at gøre tingene på en anden måde. Har I fordi nogen, der vi skal står lave jo video? For en er du stadig ved at sælge? Ja, det er bare fordi, jeg siger til jer, at jeg er varm, altså. Jeg laver meget få ting i mit produktionsselskab. Det er fordi, jeg ikke gider at lave alt muligt. Ja. Men når vi laver noget, så skal det være det der. 100? Jamen altså, vi snakker om det efter interviewet. 100%. Hvad hedder det? Det er fuldkommen rigtigt. Altså, det er fuldkommen rigtigt. Men vi skal jo gøre noget andet, fordi vi kan ikke komme ud og spille festivaler til sommer. Altså, så... Vi håber på at kunne være med på alt, hvad der nu dukker op af fede ting. Mm. For der skal nok være noget. Altså, vi har kunnet mærke det på os selv, at det sætter bare gang i et eller andet. Mm. Altså, ja,
livestreaming, koncerter og så videre. Altså drive-in biokoncepter. Drive-in biokonceptet i forhold til jeg koncerter. Jeg har også en ekstra sexy en, er klar? Som er Planetarium Movie. Ja. Du ved, hvor der sker alt muligt rundt omkring universet og sådan noget. Ja, ja. Det er sådan noget, der er shit. Ja, totalt. Det er, altså... Wow. Jeg bliver helt varm nu. Min kreative side, den kommer frem. Så det... Oh. Altså, men ja, men det må også være fucking hårdt i sådan en tid. Altså, jeg ved selv, mange af mine projekter, sådan noget EM er blevet aflyst, alle mulige andre ting, jeg skulle lave. Ja. Det eneste, jeg faktisk laver, det er podcasten, ikke? Mm. Det er fucking hårdt, bro. Ja, men der er jo ikke noget at gøre end bare... Altså, alle er i den samme situation. Det er det. Så det nytter ikke noget at begræde, det sker, og sætte sig ned og græde snart. Det nytter ikke noget, ja. Altså. Men hvordan så. Altså, hvordan har jeg det nu? I princippet er den ude jo, og det, hvad skal der ske? Altså, sådan, hvad glæder I jer? Altså, hvordan er viben omkring det? Den bedste følelse i verden at udgive en plade. Altså, og bare og ikke læne sig tilbage, men bare sådan at nyde, at den er ude, og bare sådan observere. Mærke efter, hvordan der reagerer folk, hvad sker der, hvordan kan folk lide musikken, og hvad for nogle numre popper op, fordi du kan aldrig vide det på forhånd, hvad det er for nogle numre, folk kan lide. Mm. Det er bare grineren sådan at se, hvad er det, folk reagerer på, og det er det bedste i verden, synes jeg. Ja. Det er mega fedt. Altså, det her første gang, vi snakker om pladen, udover når vi har snakket med os selv eller med dem omkring os. Det er også og det er en fed følelse. Altså det kan jeg bare mærke. Jeg kan også se jeres øjne lyse op, ikke? Det er også klart, fordi mange når jeg laver de her interviews, så vil folk jo ikke snakke om starten af det pis. Det er, du bliver interviewet om 1000 gange. Og det ved jeg også godt. Og det er også derfor jeg gjorde det bare ikke med jer den her gang, men jeg plejer faktisk altid at sige til folk sådan, prøv at høre, jeg ved godt det er stramt, men vi kan ikke snakke om eller vi kommer til at snakke om det her, men jeg prøver at gøre det på en lidt anderledes måde, så det sådan ja, okay, fint. Og det er sjovt, at lige sådan, når man snakker om nye ting eller historie eller andet, så ja, jeg kan også mærke det. Jeg kan bare, det må du ikke sige. Men guys, det er lidt sygt for her på falderæbet, ikke? Det er jo 3 år siden sidst, jo. Jamen altså... I 3 år, bro. Altså, for min business mind, så lyder det dovent. Ja. Men jeg kan godt forstå, at det, I laver, det kreativitet, og I skal huske, gå igennem ting for at kunne skrive noget. Men hvad har I lavet? Altså, hvad har I lavet? Man kan sige, at det her projekt var rent faktisk på et tidspunkt lidt tænkt som et sideprojekt til Flake, at vi vil lave en... Flake Mercedes The Virus projekt on the side, mens vi ligesom lavede en Flake-plade. Så vi har faktisk på en måde lavet, altså både lavet en masse ting, som bare var rene Flake-nummer, og så vi lavede en hel plade, som var Flake og Mercedes. Okay. Så vi ligger inde med meget mere materiale end den her plade her. Det er bare sådan, det ene projekt, det her. Så har vi også bare Flake-projektet, som kører videre. Så man kan sige, vi har brugt lang tid på det her, men også brugt tiden rigtig fornuftigt. Men det har altid været stil, jo. Det talte vi om tidligere. De brugte jo 4-5 år, før I overhovedet udgav noget som helst. Altså før man overhovedet hørte din stemme for første gang og sådan noget. Drengene, fremtidsmæssigt, det har vi jo talt lidt om, jo, hvad der skal til at ske. Det er jo en lidt underlig tid, men vi må tænke i andre baner. Og jeg er frisk på at give en hånd til noget af det i hvert fald. Helt sikkert, hvad griner han? Put min creative side ind. For jeg savner faktisk lidt at lave nogle af sådan nogle der ting. Ja. Jeg har aldrig lavet en musikvideo før. Nej. Jeg har lavet alle mulige andre reklamer og sådan noget for Adidas, Red Bull og alle sådan nogle ret fede, dybe ting. Mm. Her til sidst, der skal spille et nummer, som... Du lige kom til at smuge høre lidt. Jeg satte det ikke på. Nej, det kommer af sig selv. Det er en sidste tur nødder. Ærlig snak. Jeg ved ikke, hvor jeg har fundet sang. Jeg ved ikke, hvem de er. Jeg ved bare, det er sygt, sygt godt nummer. Det er det fedeste, sådan der. Come Alive. Jeg tror måske, det er noget, jeg har shazammet en eller anden dag. Eller en eller anden Jeg kan ikke huske det. Det lå på sådan en underlig playlist. Okay. Hvem er det? Det er Two Another. Altså T-W-O. Og så Another, Coming Alive. Og ja, hvis I stadig lytter med her nu, det håber jeg, I gør, fordi det kan vi jo se på statsene, så håber jeg, I har haft en fed tur, alle de lyttere, der har lyttet med. Det er Flakes historie, Flakes rejse, som har været fantastisk, som også spejler sig i musikken, kan man se. Fornøjelse af herinde, drengene. Stor respekt for, at I gider tage den tid, og jeg glæder mig til at bange album og smide det ud til alle mine venner. Og hvis I kan lide podcasten, og I glad for, at sæson 2 er startet, så gå ind og lave en lille anmeldelse, del det til en ven, gør et eller andet, fyr fuld promotion. Jeg er ikke nær med promotion, jeg er lidt amerikansk, når det kommer til det. I Danmark har vi det meget med, at vi har den omvendte amerikanske tilgang til sådan noget som promo og ting, folk synes, det er corny og synes, det er irriterende og spam. Ordet spam findes ikke
i mit liv. Så fyr den af og gør jeres ting, og igen, så håber jeg, at vi mødes på basketbanen måske, og fodboldbanen. Totalt, ja. Er det ikke det? Jo. Tak for i dag, guys. Fornøjelse. Her er Coming Alive-tracket med Tour Nutter. Come on. Come on.